Det er din yndlingsvært, Drux. Det her er rejsen afsnit nummer 10 af sæson 1. Det er faktisk også det sidste afsnit i sæson 1. Jamen, hvad skal jeg sige? Det er Corona Times, og derfor har vi taget Corona-kongen. Altså manden, der gjorde sig... Altså, jeg tror faktisk, Jonas Risvig... jeg tror ærligt snak, at du vil huske den her tid bedre end nogen andre. Du har jo nærmest talt med tidligere statsminister og Jørgen Leth, og altså, hvad har du ikke, hvem har du ikke talt med? Det har været skørt. Men det skal vi tale om i dag. Vi skal tale om rigtig mange ting, for du har en lang, fed rejse. Og vi skal også tale om, at inden vi kommer til at tale med dig, så skal vi tale om en syg ting, fordi det er noget, der hedder call to action. Det er noget, der hedder husk at subscribe, og husk at få sådan en rød notifikation og anbefale den til en ven. Fordi at det er meget vigtigt at sprede ordet om den her legendariske podcast, som er ved at slutte lige nu. Hvis I er heldige, kan det være, at der kommer en sæson 2. En ting, der er vigtigt, det er, at du ikke anbefaler den til en person, som mener, at en interviewer ikke må snakke, fordi så har I misforstået den måde, jeg laver interviews på. Så til alle de små good haters, det er ikke til jer. Det er kun til folk, der ikke kender ordet jantelov, og det er til folk, der ikke kender ordet corny. Let's go. Jonas Risvig, velkommen til. Tak skal du have. Velkommen til, brother. Vi har jo lavet lidt ting sammen og sådan noget. Ja. Du er kendt for at vinde priser som, som Zulu Awards, mest originale tv-program, tv-serie, da Danmark blev suspekt. Og så har du lavet Ingen siger farvel, men alle forsvinder kortfilmen, som også har vundet lidt priser her der. Sådan award-winning autodidakt, hvis jeg ikke er helt forkert på den. Ja. Hvad vil du kalde dig selv? Movie director? Ja. Music video director også? Men det er noget nyt. Filminstruktør, det er nyt. Det var først, da jeg lavede min kortfilm, jeg turde kalde mig det. Ellers så var jeg bare, du ved, ham den unge der, der gik og lavede videoer. Præcis. Ja. Det var også sådan, jeg kan huske det som. Præcis. Lad mig lige starte og gå helt tilbage til et tidspunkt, hvor der er en mand, der faktisk fortæller dig, at det, du allerhelst vil i verden, det kan du desværre ikke blive, fordi at han mener, at hvis du har haft et privilegeret liv og at leve et dejligt liv, hvor dine forældre ikke er skilt, og der ikke er kaos rundt omkring dig, så skal du ikke være filminstruktør. Ja. Altså, det synes jeg lyder helt hjernedødt, fordi at der, hvor jeg kommer fra, altså... Der får du at vide, at hvis du kommer fra der, hvor jeg kommer fra, så bliver du ikke til noget. Så ham der, han har misforstået et eller andet fuldstændig. På en eller anden måde var han jo bare sådan straight up hip-hop, ikke? Ja, det var han faktisk. Du skal komme helt fra bunden. Og jeg kom virkelig fra det modsatte. Jeg voksede op på sådan en lille villavej i Silkeborg med 100 meter til skolen. Med to forældre, som du siger, som slet ikke var, du ved, de skændtes ikke engang. Havde en hund og en lillebror. Og det største, der var sket for mig, tror jeg, det var, at den her pige, som jeg var forelsket i på en lejerskole, hun havde sagt, hun ikke var forelsket i mig. Og jeg var sådan en dreng, der virkelig... Det satte sig virkelig sådan nogle ting der. Det er nok også derfor, jeg laver så mange kærlighedsfilm i dag. Måske er det sådan en... Noget, det jeg ikke nåede at opleve selv. Men hey, så kom jeg i gymnasiet. Og det første, jeg gjorde der, det var sådan... Som jeg tror, du kender det der med, når man træder ind i et nyt sted, så... Nogle gange kan det hjælpe en at bilde sig selv ind, når man er god til noget. For at overleve, ikke? På sådan en gymnasium der, Silkeborg, det er et af landets største, der er 1400 elever. Så jeg havde besluttet mig for, okay, jeg er ham der, der laver film så. Og så fandt jeg bare ud af, at det er vi bare 60 andre her, der også gør. Så jeg tænkte, okay, det eneste, jeg kan gøre, det er så at lade den ligge her, og så prøve at komme ind på den der filmskole, når jeg er færdig. Og så tog jeg til det intromøde her, ude i Aarhus, hvor han så kom hen. Ham her, han var leder på manuslinjen, og satte han sig ned i den der stol. Kæmpe mand. Og så sagde han bare sådan... Ja, der er ikke så meget at sige. Hvis man vil ind, så, så skal man have oplevet stor sorg, misbrug, forældre, der har slået en, vold, eller været jorden rundt. Jeg har fået med sandalen mange gange. Jeg er klar til det der film i den skole. Ja. Nå, men han var, sådan, han var straight up sådan, det, ellers ved jeg ikke, hvad I skulle have at fortælle mig. Mm-hmm. Og det var bare et kæmpe setback. Det der, jeg sad der med min mor, ikke? Og havde lige været på en fin restaurant i Aarhus og spise noget mad, skulle hjem og fortsætte det der gymnasieliv. Det slog mig helt ud. Jeg var helt tilbage. Altså, det tog mig 4 år at bygge en nogenlunde tro op på, at jeg kunne lave film. Altså, jeg fandt ud af, at jeg kunne godt gå og lave nogle videoer for nogle upcoming rapper i Aarhus og sådan noget. Stod på hver det gadehjørne, men vidste, at... Eller troede, det er hertil, ikke? Og herfra kan jeg ikke tage den længere. Og det er jo så i virkeligheden det, som har gjort, tror jeg, at jeg sidder her nu og snakker med dig. Det er jo, at jeg på en eller anden måde på det seneste har lært sig at parkere det der, som jo var noget vås, altså. Jamen, det virker også... Nu har jeg selv interviewet Gigi's.
som, som skulle til at have en film i, i biografen. Nu er der corona, så biografen er lukket og sådan noget, men de har lavet filmen færdig. Ja. Når jeg taler med dem, så virker det også som om, at det hele er meget indspist. Mm. En meget indspist branche. De er jo også autodidakte. Ja. Og de har jo flere views end nærmest alle på Facebook af videovisninger og sådan noget. Og der skulle de også gå sammen med et produktionsselskab og igennem for at få noget støtte for Filminstituttet og alle de her ting og sådan noget. Så det virker som om, der er alle mulige lag, man skal igennem for at blive respekteret inden for den branche. Ja, det er jo perverst. Altså, det er jo perverst, at man i kunstens verden stadigvæk dyrker den der sådan, sorg og det der childhood, der skal være så smadret for, at du har noget på hjerte. Altså, jeg ved ikke, hvilke andre brancher, hvor man bliver ved med at diktere, at folk skal have været igennem noget lort for at kunne lave noget. Hmm. I virkeligheden så er det jo bare fantastisk, hvis folk kan komme fra alle mulige forskellige hjem og steder i samfundet og komme med fede ting til kulturen. Altså, når du, da jeg stod som 18-årig og deltog på skatescenen, og du arrangerede events og sådan noget, så stod jeg da ikke og tænkte over, om du var berettiget til at lave kulturelle arrangementer, fordi du havde været igennem The Suffering. Ja, ja, ja. Det var det bare fedt, han laver det, mand. Ja, ja, jeg forstår. Og jeg tror, at når folk ser en af mine film, enten kan de lide den, eller også kan de ikke. Hvis de så synes, det er ekstra godt, så kan det være, at de tænker over at vide, hvordan han fandt på den idé. Men langt de fleste, jeg møder, de er jo bare sådan, nå, grineren, det er dig, der har lavet den. Det er jo ikke en dårlig eller en bedre film jo af, om jeg selv havde ledet som suspekt. Tværtimod så var det nok, fordi jeg kom fra en villavej, at jeg kunne portrættere de drenge, du kender dem jo. Mm-hmm. Du ved, at det kan være en opgave i sig selv, ikke? Som hvis man er halvt så gammel som dem, og kigge ind i det univers og prøve at visualisere det. Altså, der er meget at tage fat på. Jeg tror også, det. Nu har jeg selv set nogle af de der DR-ting, hvor de har interviewet Casey og stuff. Så er det sådan et ældre dame, der laver dem. Ja. Og der tror jeg også, at de kommer med nogle andre svar. Mm. I den dokumentar, frem for hvis det var nogen, mig eller dig, der skulle interviewe dem. Ja. Jeg ved, at de laver sådan nogle koncepter i England, hvor at Crepton Conan blev interviewet af en gammel bedstemor. Ja. Sådan en sur nanny. Og der kommer der også nogle sjove samtaler ud af det. Ja. Så jeg tror, at jeg synes, det virker lidt underligt. Jeg synes, det virker meget indspist. Ja. Og jeg tror faktisk ikke, for at være helt ærlig, at hvis du kommer med en rigtig god idé, og du ikke har lavet noget før, og du har lavet det vildeste manus, og du bare kommer og lægger det et eller andet sted, så tror jeg faktisk, chancen er nærmest 0%, for at du kommer igennem. Fordi der er så meget hierarki, og du skal have enten kommet fra det her, eller lavet noget før, og alle de her ting. Ikke? Du snakker selv om, at du viser meget den her kortfilm som dit. Ja. Nu er det. Men er det ikke irriterende, at man skal det? Jo, helt vildt. Og det er jo også sådan, jeg kan huske, at jeg lavede den, snakkede med en del sådan kollegaer omkring de der ting, og skal jeg huske min far, han sagde, han siger ikke så meget, eller jo, han siger også meget, men når han siger noget, så er det godt, og han sagde, at i virkeligheden, så hvis sådan en som Steven Spielberg, han havde fandtes i dag, så var han sgu nok ikke blevet set, altså. Du ved, hvis der var kommet en og sagt, jeg vil lave noget med et rumvæsen, og nogle børn, der finder det, og flyver det ud til deres rumskib. Du ved, den var ikke gået. Men på den anden side, så er det jo også sådan, at der er også så mange, der får lov nu, ikke? Der er jo så mange unge, som løber rundt og laver det, som jeg lavede for 5 år siden. Altså, der er gang i København jo. På videoområdet, og i Danmark og i resten af verden. Man kan sige, det er måske også først, når alle folk, du ved, er det ikke den der gamle saying, når folk, først når alle står og danser, så kan du se, hvem der danser bedst, i forhold til, hvis der kun er en, der står op, ikke? Det er også rigtigt. Og den har jeg også levet lidt med nogle gange, sådan, måske var jeg den eneste i Silkeborg, før der lavede film, og nu tror jeg, der er sådan 20 gutter, jeg har i mit netværk. Ja, og så er der jo også det her med, at de går så meget på kompromis, de store pladeselskaber og produktioner og tv-stationer, fordi alle vil jo have det billigste bedste. Præcis. Og det er irriterende. Ja. Fordi så sætter du bare barrieren et bestemt sted. Ja, det er det. Det er det. Lad os lige tage tilbage til, at du snakkede om, at det var faktisk rigtig svært for dig at finde den her selvtillid, når man bliver knækket sådan af en person. Mm-hmm. Altså, man sidder der, og det er jo det, du allerhelst vil i verden. Ja. Hvordan bygger man sin selvtillid op? Fordi du må ikke mistake me wrong, men lad mig forklare dig sådan her. Mm. Hele mit liv har jeg altså haft masser af selvtillid. Jeg tror, det kommer fra fortsætter sådan lidt Zlatan-agtig Balkan, ikke? Ja. Men selvværdet har måske ikke altid været i toppen. Ja. Hvorimod er måske sådan en som dig havde haft mindre selvtillid, da du var yngre. Ja. Kunne jeg forestille mig. Mm. Bare sådan lidt psykoanalyse. Ja. Hvordan bygger sådan en person som dig selvtillid op, især oven på sådan et hårdt slag som det der? Jeg prøvede at finde tilbage til det der med at underholde folk.
Altså, jeg kommer fra, apropos det der med en kernefamilie, så min mor har altid været helt vanvittig med det der med at underholde os børn, i virkeligheden. Du ved, der er den der type underholdet, som er ham, der altid skruer en fest, sang eller holder en tale, og du ved, altid kan vi underholde der folk. Hun var sådan i hjemmet underholdning, på sådan en måde, at lige siden jeg kan huske, måske var jeg 3 år gammel, kørte hun sådan helt på med det der med, at der var nisser på loftet. Og ikke bare sådan som, der bor måske en nisse, lad os stille risengrød frem. Altså, det var hver dag. Og det var skrivemaskinen, hun sad og skrev på om aftenen, og jeg fik de der sedler der, og talte med nissen. Og en dag, så kan jeg huske, jeg siger til hende sådan, nu vil jeg op og se, om de bor der. Altså, der var jeg 9. Nu skal jeg finde ud af, om den nisse bor deroppe, ikke? Så sagde hun, hvis du gør det, så skal du bare vide, hvad det er, vi ved om nisser. Og det er, hvis man ser dem, så dør de jo. Men hvis du er klar til det, så synes jeg, vi skal gå derop. Og der havde hun en nat til at forberede det. Og hvis jeg kom derop næste dag, så havde hun bygget et helt sådan nissebo med små miniatyrmøbler og stole. Og så stod jeg der 9 år gammel og kiggede på det. Og så sagde hun så. Og så gik vi ned, og så næste dag lå der post fra nissen, der skrev, at han var meget, meget skuffet over, at jeg havde betvivlet, om han fandtes. Okay. Men at han glædede sig til, at vi så hinanden næste jul. Så fandt jeg ud af senere hen, at det ikke var rigtigt og sådan noget. Ikke? Men jeg kan nemlig huske, at min egen fætter, han var så hjemme med mig i nogle af de der jule, de der til op mod juletid, og hans forældre var lige blevet skilt. Så han havde rigtig meget brug for at være ved os den jul her. Og så kan jeg huske, at min onkel sagde til ham, at nisserne og julemanden findes ikke. Så skal jeg huske, min mor, hun blev så sur på min onkel. Altså sådan råbesur. Fordi hun har lært mig det der med, at hvis du kan lade folk drømme, så er det simpelthen det værste, man kan gøre. Det er det der med at fratage dem en drøm. Og sidder du i en flygtningelejr, eller i en fattig lejlighed i Brøndshøj, hvis dine børn først begynder at tro på noget, om det er så påskeharen eller tandfen, det er det nemmeste i verden. Det er gratis at lave en drømme, ikke? Og det tror jeg har gjort noget i forhold til, at jeg hele tiden et eller andet sted inde i mig selv har vidst sådan, okay, men det er okay så. Altså det er okay at gå og fantasere og tro på noget, altså være lidt filantropisk. Det har du også været i dit arbejde, ikke? Altså du har gået med en idé et år nogle gange helt. Det er jo vanvittigt nogle gange, det vi laver. Altså så går jeg et år og sparer 60.000 kroner sammen til at lave en kortfilm. Det kunne have været min husleje, jeg kunne have boet en bedre lejlighed med at lave den film her, fordi jeg tænker, at den skal laves, ikke? Undervejs tænker jeg, bliver det overhovedet godt? Altså er der nogen, der gider at se det her? Men jeg begyndte at mobilisere den kraft i mig selv til sådan at ture gå med et eller andet. Ikke? Så helt konkret for mig var det på vores gymnasium, der skulle man lave sådan nogle formiddagssamlinger for at vinde et godt bord i kantinen. Og der lavede jeg bare et virkelig overkill, da det så var vores tur. Brugte mange uger, mobiliserede hele klassen. Vi mimede til en masse hip-hop tracks, du ved, og satte dem sammen og bla bla bla. Det var altid sådan noget akavet noget, hvor folk de... Det var så cringe, når folk var oppe på den der scene og prøvede at underholde gymnasiet. Sådan 1400 elever, der bare sidder helt stille. Men vores ramte et eller andet. Vi tog alt det hiphop, der var oppe i tiden, og så mimede vi til det og lavede sådan nogle sjove sådan, du ved, musikvideoer til det, og fik topkarakter, så vi fik de der kongebord. Og så blev jeg bekræftet, okay, det kan godt være, jeg ikke kan lave filmkunst, men jeg kan i hvert fald underholde folk. Så jeg ved, hvordan jeg laver en klapsalve og et grin. Ligesom du kan lave en fed musikoplevelse, ikke? Det er nogle gange sådan at finde ind til den der kerne. Jeg ved, jeg kan lave en. Du vil til hver en tid kunne holde en fest. Og du ved, for at være en god aften, ikke? Og der fandt jeg ud af sådan, okay, jeg kan lave en video, og jeg kan få folk til at smile. Og så må jeg finde ud af resten derfra. Så må jeg finde ud af, kan jeg lave en dokumentar? Kan jeg lave en film en dag? Og det er så det, jeg har brugt 8 år på nu. Ikke? Så det er de små ligesom, succeshistorier, som gør sådan, at man bygger mod og får hår på brystet til ligesom at tage nogle større ting. Og så også at kigge ind af og sige, okay, hvad er det egentlig, jeg kan finde ud af? Ja. Og svært det der med nogle gange, sådan, når du har sagt til dig selv nok gange, du ikke kan, så er det også svært for andre at sige til, at du godt kan. Men for mit vedkommende handlede det virkelig om, at folk sagde det nok til mig. Altså, den historie, jeg altid plejer at fortælle på akkord, det var, at vi interviewede Brad Wade. Ja. Og han var sådan der, da han spillede i Esbjerg, solgte han sin lejlighed, fordi han bare tænkte, jamen jeg ved, jeg skal et andet sted hen. Og der var ikke nogen bud på ham eller noget. Nej. Og han var sådan, nej, det er Law of Attraction. Og han snakkede rigtig, rigtig, rigtig meget om Law of Attraction. Men han spiller Barcelona nu, forstår du, hvad jeg mener? Og bare sådan lidt. Da jeg interviewede ham, da jeg gik hjem derfra, så begyndte jeg at forstå, hvor vigtigt det er, at tro på præcis det, man gerne vil. Ja. Altså lige meget hvad. Og bare sige, okay, prøv at høre. Og det sjove er nu, at hvis jeg skal ud i et projekt, så har jeg så meget selvtillid nu om dagen, at hvis min mavefornemmelse fortæller mig, at det nok skal gå, og det bliver godt, så ved jeg det. Det vil sige, allerede inden jeg starter, så er jeg foran. Og derfor er der mange, der allerede inden de starter bagud, fordi de ikke er sikre på,
om det bliver godt. Ja, helt klart. Og det er allerede det første skridt, du skal tage med dig selv, det er ligesom at sige, hey, det skal blive godt. Ja. Fordi ellers er du allerede bagud, jo. 100%. Det mentale aspekt i det. 100%. Jonas? Mm. Du starter så med at lave en masse rap-videoer. Ja. Det er jo der, hvor jeg ligesom lærer dig at kende. Ja. Tænker, hvem fanden er det, der laver fede rap-videoer til sådan en rimelig billig budget, og han laver fandme mange, og det går hurtigt. Ja, det gik hurtigt. Du snakker om, at det er vigtigt at drømme, mm. men der er jo også rigtig langt fra drømme til handling. Mm. Noget af det, jeg har været rigtig imponeret over, og noget, jeg gerne vil tale med dig om, det er, at du var rigtig god til at lave mange fede videoer i en kort periode. Ja. Hvordan er din proces fra, at der er en artist, der kommer til dig og siger, vi skal lave en video det her, eller hvordan er din kreative proces? Hvordan går du i gang? Hvordan eksekverer du? Hvordan afslutter du? Og det vil jeg også gerne høre med hensyn til alt det andet, du har lavet her under corona, men lige i forhold til musikvideoer, synes jeg, det er ret interessant. Ja. Vi har altid været meget ops på det der med sådan at udkomme. Jeg har altid vidst, at hvis en artist kommer til mig med et projekt, så er det også en mulighed for mig for at udkomme. Der var mange, der ender med at blive håndværker, og det er også derfor, jeg aldrig nogensinde har lavet et produktionsselskab. Altså, mit firma, det er mig. Jeg er instruktør. Og det er der også noget branding i, og derfor har jeg altid tænkt, hvis jeg fik muligheden for at lave en video, så er der også en mulighed for mig for at få sådan en som dig til at holde øje med mig, eller falde over mig. Jeg skal bare lige afbryde dig, fordi jeg vil give dig ret i det. Vi sidder og laver en Adidas-ting, mig og dig. Og så kommer jeg med en masse idéer om, hvordan jeg synes, det skal se ud, og så kan jeg bare se, at du bliver irriteret, og så efter noget tid, så sender du mig faktisk lidt sødt hjem. Så siger du, nå, men lad os kigge på det i morgen. Og jeg kan lige forestille mig, hvordan jeg har været den dag. Helt, hey, prøv at hvad med det her? Og du har bare været sådan, åh, fuck. Men så igen var du sej, fordi det hørte jeg da også sige i et andet interview, du har lavet. Men hvis jeg ikke ved noget om det, og det var fodbold, og det er ikke fordi, det er din stærke side. Ej, din stærkeste. Jeg ved ikke noget. Så der var nogle gange, hvor du var sådan, okay, lad mig lytte til, hvad du siger, men hver gang, at der blev fortalt, hvad du skulle gøre, og du følte, at det var håndværkarbejde, så kunne jeg bare se på dig, at du blev... Du er jo en sød dreng, så du siger det på en pæn måde. Du ved, men det, jeg kunne bare mærke den der fire i dig. Ja. Det var sådan, og efter noget tid var du sådan, Drugs, vi ses i morgen, eller fedt, om 3-4 dage. Jamen, det kan jeg huske, fordi det siger meget om, hvem du er, og hvordan du vil have ting, og hvordan du arbejder, og grund til, at det nogle gange tager længere tid for dig at komme frem. Hvad hedder det? 100%. Det var bare lige for at bekræfte dig i det, du lige sagde. Jamen, det ved jeg ikke, om det er godt eller dårligt, men det jeg tror, det er godt. Ja, jeg er selv sådan. Men jeg vil så sige den anden vej rundt, altså, så er det så også et samarbejde med dig at respektere, fordi du har en mening. Mm-hmm. Og rigtig ofte ender jeg jo så, fordi jeg trumfer igennem, det kender du selv, hvis man har meget karisma eller meget vilje, så ender man jo med at skubbe andre af pinden. Mm-hmm. Og det er også mit største problem, at jeg ender tit med at blive en leder af en flok, også selvom jeg ikke vil. Og det, jeg bruger allermest tid på, når jeg sådan er til møder med andre instruktører, vi taler om, hvordan bliver man leder? Altså, hvordan får man respekten på sættet? Jeg skal det modsatte. Altså, det var det første, som Peter Aalbæk sagde til mig. Han sagde, du har et problem. Det er, at folk de lytter for meget til dig. Og det vil sige, at hver gang du siger noget, så lytter folk. Og du skal prøve at få folk til at ture tage deres egen valg. Fordi ellers er der alt for meget ansvar på dine skuldre. Fordi jeg fik det at vide altid, når jeg var til skolehjemssamtaler, så fik jeg at vide, at du smitter. Din energi den smitter på godt og ondt. Så når du vil noget, så vil alle noget. Og når du ikke vil noget, så vil ingen noget. Og det har været sådan en ting, jeg virkelig skulle lære at kende, det der med sådan, nå, hvis jeg først sætter mig i solen, nu er vi på set her for tiden, ikke? Og siger, vi har lige 10 minutters pause, så sidder alle sidder ned. Der er ikke nogen, der siger, Jonas, vi skal videre nu, det er fedt at komme foran. Nogle gange er der selvfølgelig, ikke? Men for at vende tilbage til det spørgsmål, så har det jo noget at gøre med sådan, at jeg ved, at hvis jeg kan mobilisere min energi, så kan jeg få ting til at ske ret hurtigt. Vi har talt om det før, du og jeg, det der med at få ting sat i et system, altså, du ved, jeg har en queue af ting, jeg skal hele tiden. Og når der så kommer et projekt ind, så kan jeg se, hvor jeg kan ligge den i den der queue der. Hvis den passer godt ind i mit eget system, i forhold til, hvordan jeg selv gerne vil udkomme, så kan jeg bruge det, og så kan vi ikke sekvære rigtig hurtigt. Ja, du ved, de praktiske ting har man jo i system, man har bygget op. Ja. Men de kreative ting kan du ikke bare sætte i gang. Ja. Jeg vil gerne have, at du på en eller anden måde, kort hvis det er muligt, forklarer fra, at der er en, der kommer ind i et mødelokale og siger, hej, jeg hedder det her, jeg vil gerne have den her musikvideo, til hvad du gør derfra og til slut. Ja. Sådan helt firkantet. Altså, vi kunne tage et godt eksempel. Det kunne være Christoffer, som jo, som alle har en holdning til, ikke? Mm. Du ved, da han kom hen til mig med et track, der hed Free Fall, der kendte jeg Christoffer som en popsanger i rødt ledertøj.
Og han kom ind med det her nye track, og så sagde han, jeg vil gerne prøve noget nyt. Og så det første, jeg tænkte, det var, at jeg lyttede til tracket, og så tænkte jeg, hvordan kan jeg køre det her så meget i en anden retning? Og det plejer jeg faktisk at gøre med det meste. Så det der med sådan, okay, hvor er overraskelsen henne for mig? Mm. Så det første, jeg tænker, det er sådan, okay, hvordan kan jeg give det her noget, som den, jeg lige om lidt præsenterer det for, ikke havde regnet med? Mm. Så for Christoffers vedkommende var det, jeg sagde sådan, har du set Travis Scotts nye ting? Og han vidste ikke, hvem Travis Scott var. Så vidste jeg, okay, det er sjovt. Tænker jeg nu. Det er en sjov undersøgelse nu. De havde lige lavet den der Piss on Your Grave, ham og Kanye, hvor de løb rundt ud i sådan en skov i sådan nogle lange frakker. Så siger jeg, kunne det ikke være sindssygt at style og sådan? Og så går det der management i gang med at style, ikke? Så siger de, nej, det kan vi slet ikke og sådan noget. Og det tænder en energi ved mig, fordi jeg kan også godt lide at lave, du ved. Så kan jeg godt lide at gøre det. Mm. Og så tænker jeg meget hurtigt ned i en bane af, okay, hvis vi skal have folk til at snakke, du ved, det der med en linje på en musikvideo, eller en linje på et projekt, den har jeg altid meget hurtigt op i hovedet. Det vil sige, med Christoffer-videoen ved jeg, at de vil sige, Christoffer mere ro, end du nogensinde har set ham før. Så får jeg det ind i hovedet, så tænker jeg, okay, hvordan kan jeg hele tiden med min video underbygge det? Med min kortfilm var det, okay, den her kortfilm tager dig tilbage til dengang, du selv blev forelsket for første gang. Mm. Så fortæller jeg det til alle på et hold, ikke? Det er det her, vi prøver at ramme. Så det er sådan en visuel storytelling på en måde? Fuldstændig. Ja. Så for Christoffers ting, og den er bare meget gængs for alle de musikvideoer, jeg laver, så prøver jeg at finde tema meget hurtigt. For hans der var temaet virkelig sådan noget outskirt, altså være ude på kanten af alting. Den hedder free fall, så han står på en kant. Mm. Han vælter også, hver gang han går. Han har et lang frakke på og går i sådan en rådden skov. Så alt var sådan på kanten. Og så prøver jeg hele tiden at bruge det buzzword igen og igen og igen, og så begynder ting at give mening. Så vil jeg sige, okay, jeg skal have en fotograf, der er på kanten. Altså en, der kan tage det på en fed måde. Jeg skal have en stylist. Så fik jeg Mads Emil på, så sagde, at du skal give Christoffer et helt nyt look på det her. Ikke? Mm. Fik nogle drenge fra LA til at komme ind og hjælpe med sådan at glitche det hele op, så folk troede, videoen var ødelagt i eksporten. Men hvordan kommer inspirationen? Fordi nogle gange så har man det sådan, så man bare dead, du ved. Og så andre gange har man 400 idéer. Altså sådan, hvordan finder du inspirationen frem? Fordi det er sygt, for ærligt snak, jeg har siddet og tænkt lidt over det nogle gange, ikke? Hvordan du med så lille et hold, nærmest kun dig selv og nogle få mennesker, vi skal også snakke om dit hold lidt senere. Ja. Jeg ved selv, hvor meget jeg kan gøre, og det er også nogle gange, at folk er i chok over, hvordan jeg havde jo tænkt mig at lancere et projekt hver måned i 2020. Ja. Altså et større projekt. Ja. Jeg havde allerede lavet 7 af dem klar. Ja. Store projekter. Altså, det er nærmest kun mig, og det er sådan lidt, what the fuck, hvordan, altså, selvfølgelig her på Heartbeats med hvad hedder det, med podcasten, har fantastisk hold, der virkelig, altså virkelig hjælper til, og det har virkelig været nice, og virkelig gjort det nemmere for mig at gøre det, jeg skal gøre. Ja. Og det vil jeg også gerne have, at man, hvis man kunne gøre sådan noget fremover, men det er ikke alle, man stoler på, det er ikke alle, der forstår ens gode og dårlige sider, og giver en plads, når de skal, og sådan noget. Jeg har bare ikke kunne forstå det, fordi at jeg har jo selv et lille, lille produktionsselskab. Ja. Som vi har lavet nogle få ting med. Ja. Og jeg vil jo super gerne på et tidspunkt, når tiden er inde, lave musikvideoer. Ja. Og jeg vil gerne lave musikvideoer, så er det basker. Ja. Og jeg vil gerne lave mange af dem, jeg vil gerne lave flere af dem, jeg vil gerne have et flow, og jeg vil gerne have et hold, og jeg vil gerne have en infrastruktur. Ja. Og jeg synes, det der med infrastruktur, det synes jeg er det sværeste. Det kreative er ikke så svært for mig. Det er jo bare mere til lytterne derude, jeg spørger dig. Ja. Så lad mig hellere spørge fra min egen perspektiv. Ja. Infrastrukturmæssigt, hvordan kan man lave så mange ting? Du bliver i hvert fald nødt til... Hvor du stadig holder kvaliteten. Jamen, jeg har jo altid godt til at sige, at jeg er 80% på alt. Mm. Den har du hørt, den term, har vi snakket om det før? Ja, men i mit foredrag har jeg en quote, der hedder 90% er bedre end 100%. Ja, jeg er 80. Altså sådan straight up hele vejen. Mm. Det er jeg med alt, jeg laver. Og til gengæld så er de sidste 20, det er det, der gør, at jeg laver det næste projekt. Præcis. Og de sidste 20%, det er det, der ligger uden for projektet som helhed. Det vil sige, det er 20% for mig, som ikke behøves at laves. Det vil sige, når vi laver en musikvideo. Jeg lavede en musikvideo med Marcello, et ungt skud på rap scene for et par år siden. Der var ingen penge. Han kunne have valgt 5 gutter, der kunne have skudt den video. Det vi gjorde, det var, at vi pullede op i en skolegård på Vesterbro, og så bad jeg ham om at have hvidt tøj på, og så skulle han samle 40 drenge med sort tøj. Mm. Det var den eneste. Hvis han kunne det, så ville jeg lave den gratis videoen. Og så gjorde han det. Og så stod de der gutter, ikke? Og så blev han jo med det samme nomineret til Sound Venues, bla bla bla, og sådan på den video. Og det tog et kvarter at skyde den. Og de 80% af den var jo videoen, ikke? Den tanke at få skaffet de der gutter. Og de sidste 20% var jo det at tænke i, hvordan får vi det her ind på en platform, og få det plukket et sted, hvor at det gør, at når man næste gang, at du ved, der er en eller anden ung rapper, der gerne vil lave en video, så ringer han til mig, så skriver han til mig.
Og sådan er det med alle mine projekter. Og sådan er det også i eksekveringen, så man kan sige, der er mange instruktører, som nyder godt af også at kunne filme selv og kunne klippe selv og sådan noget. Jeg kan det hele selv. Jeg har lært det hele for at forstå det. Men i dag, så ligger jeg alt ansvar fra mig. Så jeg finder ideen, jeg taler med artisten, så sørger jeg for at sætte holdet meget hurtigt, så jeg kan uddelegere opgaverne, som var det lille, som var hver projekt sin egen lille virksomhed. Så sørger jeg for at have et vildt godt hold af en rigtig dygtig producer og min agent, som hjælper med at sætte det op. Og så ved jeg lige præcis, hvad det er, jeg kommer med til bordet. Og det er at instruere ideen og holde folk i skak omkring, hvad det, vi skal. Mm-hmm. Og så er der de sidste 20%, som er dem, som folk ikke ser, som også er dem, som gør, at jeg sidder her med dig i dag. Og det er det, som gør, at du ved, at man kan søsætte et projekt, som du startede med at sige i udsendelsen her, og på en måned bruge den her coronatid til noget brugbart for mig, også som en virksomhed, men også som instruktør. Det er fordi de 20% der, var der pludselig tid til at gøre til 100, da alt andet blev fjernet. Ikke? Men jeg ved godt, det er et dårligt svar på dit spørgsmål. Men det er også fordi, jeg ikke har et produktionsselskab. Og jeg tror, det er godt og dårligt, at... Men altså, du skal tænke på, du sidder med manden, som får ting til at ske næsten alene. Og jeg forstår det... Altså, jeg forstår 80% af det. Jeg ved godt, hvordan man gør det. Ja. Men det er de sidste 20... For mig der er infrastrukturen svær. Det er svært at finde folk. Det er svært at stole på folk. Ja. Det er svært at sælge dem drømme. Jeg har også den der ting med, at jeg gider ikke have der nogen som helst, nogensinde, der skal rende rundt og føle, at jeg skylder dem noget. Nej. Altså, det er min stædighed, det er min ære omkring. Det er sådan, jeg skal ikke have, at der er nogle mennesker, der føler et eller andet med, at... Nej. Nå, ham der, men jeg har bare hjulpet ham gratis, dit dad, eller bla, whatever, sådan noget. Nej. Nej. Så vil jeg hellere selv gøre det. Ja. For så ved jeg også, at det bliver gjort bedre op. Du ved... Ja. Du ved... Jamen, det er også svært. Er det svært? Ikke svært? Jo, det er svært, mand. Men jeg snakker jo med mange af de der young guns, der løber rundt og skyder videoer. Der var mange, der heldigvis er glade for, at det spørger mig til råd og sådan noget. Mm. Og i lang tid var der også mange, der troede, vi var konkurrenter. Altså, jeg havde mange år, hvor jeg sådan... Hver gang jeg var steder, så gik alle folk og troede, at mig og Blonde Media bare var de største sådan, du ved, konkurrenter. De drenge tog jo over, mand. Vi havde kontor heroppe sammen på Værendomsvej. Nå, I har kontor sammen. Ja, lige ved sådan en anden. Og du ved, hvordan København er, så pludselig så snakker alle om, okay, nu kommer Blonde Media og konkurrerer, nu tager de alle musikvideoerne. Ja, og på, jeg var glad for, at der kom nogen og tog over. Jeg havde gang i min ting. Jeg var i gang med at lave film på det tidspunkt. Mm. Og så går der sådan 1,5 år, tror jeg, før jeg møder drengene sådan rigtigt. Så står jeg med Adam og Daniel til en fest, en eller anden branchefest. Og støder vi ind i hinanden, så kan jeg bare huske, den der joke falder med det samme. Sådan, det er os, der har beef. Fordi men det er sjovt. Ved, og hver gang jeg kom nogle steder rundt på højskoler og snakkede sådan, men Blonde Media er du ikke? Det er ikke bare, I prøver at have de samme artister og sådan noget. Og de drenge har gjort det for sindssygt. Altså, jeg har alt respekt, for de har gjort det 100. Du ved, de har lavet deres musik. Men det virker 100%. Også til, at de har en infrastruktur, der bare rykker. Fuldstændig. Og det vil jeg aldrig kunne. Men de kan lave flere videoer, end jeg kan. Men... Til gengæld så lavede jeg få videoer og rykkede mig hurtigere måske et andet sted hen. Og de har et produktionsselskab, der kører sindssygt godt. Mm. Og jeg har så et brand som instruktør, der skulle noget andet. Klar. Så jeg blev nødt til at... Hvis jeg havde brugt 100% af mit fokus på de der musikvideoer, så var jeg nok ikke noget her til nu. Nej, 100%. Det er, man skal huske, hvor man sætter sin energi, ikke? Jo. Man har jo ikke... Man har jo ikke 100% hele tiden. Uh-huh. Man skal huske at oplade dem, ikke? Ja. Hvad hedder det? Jeg skal spille et track. Fedt. Podcastens første track. Ja. Det er en ung dansk rapper, som er ret ny. Grunden til, at jeg har taget det her nummer med, det er, fordi jeg hører dig rigtig tit snakke om, at du altid rooter for the new guys. Ja. Og at hvis der er en eller anden ny dreng, som har et fedt projekt eller et fedt track, så kan de faktisk godt ringe til dig. Så er vi på. Så vil du finde tiden til det, selvom du har travlt måske. Så er vi på. Det hørte jeg dig sige. Ja. Og så hørte jeg da også, da du interviewede mig til din masterclass, snakke om, at det virker som om, det har jeg slet ikke tænkt over selv, for det var ret naturligt med, at du sagde det der med, at lige meget hvor meget op jeg kommer, nu laver jeg tv-programmer, og hvad jeg ikke har lavet alle mulige seje ting, så går jeg altid tilbage til the roots på en eller anden måde. Ja, præcis. Og jeg har ikke rigtig tænkt over, hvorfor, men som jeg tror, jeg sagde et eller andet med, at man skal ikke glemme, hvor man kommer fra. Og sådan noget. Så jeg har taget et nyt dansk rapper med, der hedder Lamin. Mulatto guy fra Tingbjerg, tror jeg han er. Hvor dejligt at få nogen derfra. Ja, ja. Og tracket hedder Paris, og jeg er bare helt vild med beatet, og så har han bare...
det der er fedt ved Lamin, det er, at han har sit eget flow, som han bare bliver ved med at køre meget i sine tracks. Fedt. Ligesom en god gammel Dom Kennedy, som du ved, kørte det der flow, som var hans eget. Og jeg synes, det er fedt, at nogle af de her unge drenge ikke behøver at lyde som alle de andre, der kommer ud. Ja, klart. Og så jeg vil bare spille dig nummer, fordi jeg tænker, at du ikke kendte det. Jeg kender det ikke. Og så lige snakke videre om det her med rap-videoer og lidt af hvad. Der er jo nogle sjove ting med noget med Kanye West, har jeg hørt rygter om. Hey. Skal vi lige spille den? Ja. Lamin med Paris. Let's go. Det var fedt. Hvad siger du til, Jonas? Det var fedt. Er der video til? Ja, det er der. Nå. Ja, måske den næste video. Kan kalde den unofficial, og så kan han lave en official. Official video, wow. Den er faktisk så fed, den er fed til street video. Ja. Han er faktisk også en ret god futsalspiller. Han spiller Københavns futsal. Lidt multitalent der. Nå, sej. Det er jeg altid fan af. Ligesom du ved, Dayson, der bokser og rapper og sådan noget. Jeg kan godt lide folk, der er gode til forskellige ting. Hvad hedder det? Ja. Så big up til Lamin med det her track, der hedder Paris. Prøv at høre. Du starter med at lave masser af rap-videoer, det har vi talt om, ikke? Jo. Så på et tidspunkt, så får du... virkelig, virkelig mange rap-videoer. Ah, men det er helt sygt, jo. Nogle gange glemmer jeg, at det er dig, der har lavet den der og den der. Og mange, du ikke har set også før det. Okay, altså, okay. Mange rap-videoer. Wow. Der er også blevet støvsuget lidt senere end. Jeg har fjernet navnet et sted. Hvordan... helt hurtigt kort, faktisk. Bare lige hurtigt, ikke? Hvordan bliver du forelsket i rap? Ja, det er fandme et godt spørgsmål. Fordi du får silke på? Ja. Ikke fordi man ikke kan blive forelsket af rap i Silkeborg, men det er sådan lidt, jeg tænker bare en historie og sådan lidt. Ja, der er ikke meget rap i Silkeborg. Nej. Men jeg lyttede sygt meget til punk, da jeg var lille. Mm-hmm. Sex Pistols og Ramones og sådan noget. Og så tror jeg bare, det tætteste, du kan komme på punk, på mange måder, er jo sådan hip-hop, hvis du i hvert fald finder at have den der sådan rowdiness. Mm-hmm. Så i starten var det meget sådan noget, du ved, sådan noget hurtig rap og sådan noget Wu-Tang og sådan noget, hvor det bare var ondt. Mm-hmm. Og så kan jeg huske, at jeg begyndte at interessere mig for det der med, når der så var sådan nogle strømninger af underholdningsrap. Du ved sådan noget, Chris Cross kan jeg huske, jeg hørte meget. Jermaine Dupri hørte jeg meget. Jermaine Dupri. Ludacris hørte jeg rigtig meget. Du ved Ludacris, man kan ikke komme ud af det. Jo, bro, når du kommer til bars, eller ikke flows, ikke, så er det, altså... Den Red Light District, nej, hvad fanden? Ja, den der... Kan du huske Poison? Ja, jamen prøv at høre. Det der beat. Jeg stod i den sidste video. Ham og Jermaine Dupri og Murphy Lee og Snoop Dogg lavede et track, der hedder Welcome to Atlanta Remix. Den kom der, jeg så den i 8. Og det var sådan noget underholdningshiphop. Hvor gammel er du? 26. Jeg er 93. Ja. Men det var sådan noget, du ved, det var ikke sådan, det var ikke flow rap, det var ikke bars. Det var sådan noget, jeg kommer herfra, og så laver vi en flot video med en stor bil, og det blev jeg ramt af, så jeg tror, jeg meget startede på den der... G-Unit synes jeg også for fedt, og sådan, du ved. Okay. Men jeg kom ikke fra den der Nas. Altså, jeg kom ikke fra sådan MC-ting. Det er kommet på senere, så det er vild med nu, ikke? Men jeg har totalt en kærlighed i det der Atlanta-scene. Men før den blev, som den er nu. Er du så også vild med Young Dog og Gunner og sådan noget? Nej, nu er jeg på New York. Er du det? Ja, nu er jeg røde. Hvem? Griselda og de der drenge der. Prøv at høre her. Men også i læse af dem opholdet. Der går en lille historie om, på et tidspunkt bliver du ringet op, og så siger de, at du skal lave noget for Pusha T. Mm. Og så laver du det for Pusha T. Ja. Det er en god historie. Og så lige pludselig, så siger de, ja, men prøv at høre, Kanye skal være med i credits. Det er rigtigt nok. Hvad fanden sker? Han har sådan en Darkest Before Dawn-albumet, har sådan en medfølgende udstilling af fotos, der er skudt af Fabian Montique. Enormt flotte billeder, hvor han har sådan en due, og så er det sådan helt sort og hvidt. Og der var udstillingen i Storm Galleriet, de laver nogle gange nogle events, når folk er i byen. Og så var Pusha ind og se det, og så skulle der filme sådan en gallerivideo, hvor han, som kunne bruges til at promovere det her, den her udstilling rundt i resten af verden. Og så troppede han op. Du ved, hvordan det er, når de der rapper tropper op. Det er jo altid sådan både lidt stort og så lidt skuffende også, når man sådan, du ved, han er en lille bitte mand. Altså, jeg har interviewet Clips. Nå, jeg er klart. Ja. Men det går også op for en, hvor voksen han er også. Og sådan, du ved, kom i sin joggingbukser og skulle ind og have det der overstået hurtigt. Men det, han så, det bare... Jeg synes, han var meget arrogant, faktisk, da jeg interviewede ham. Han sagde ikke et ord til mig. Det er det. Men jeg vidste heller ikke, hvad jeg havde brug for, han sagde. Fordi det, han gjorde, det var, han kom ind, så han mig. Han havde fået at vide, der var en fotograf. Og så gik han forbi mig, og så fulgte jeg bare efter ham. Det var stort for mig. Mm. Jeg skulle til koncert senere om aftenen, du ved, med vennerne og sådan noget. Jeg havde taget dem med ind i butikken. Og så stillede han sig sådan... nu kan man ikke vise, men han stillede sig, som om han tænkte og kiggede op på billedet af sig selv. Og så stod han bare der i 15 sekunder og lod mig filme det, du ved, i slow motion. Så vendte han sig om og så, om jeg havde den. Og så kunne han godt se, at jeg lige gerne ville have den igen. Så lavede han bare lige igen. Så gik han rundt i butikken, kiggede lidt, og så stod han til sidst, og så stirrede han bare lige kameraet i sådan noget 20 sekunder. Mm. Og så gik han ud af butikken.
Så han lavede bare lige, han vidste lige, hvad jeg skulle bruge, ikke? Mm. Og de der stormdrenge ville gerne snakke med ham, og sådan, han var slet ikke hyggelig. Altså. Men så klippede jeg det, og så gik der jo bare noget tid, altså sådan, fik det klippet færdigt, det blev ret sejt, og der var noget torden og noget sådan rigtig Pusha T-agtig musik og sådan noget. Og så sendte jeg det til dem, og så fik jeg nemlig en mail, som var underskrevet Good Music fra sådan en sød kvinde derinde, der skrev. Hun synes, det var mega nice, og de ville sende, lægge den op, og men Kanye var art director, så de havde sådan en aftale, om man skulle skrives på den, og det håbede hun var okay, eller så måtte jeg lige skrive, så skulle vi lige finde ud af det. Wow, så du exposer Kanye's kreativitet, det er han. Tager bare credit for ham, for Jonas Risby. Hvad sker der? Men hun skrev det på sådan en måde, hun kunne have skrevet sådan, Kanye skal lige på, du skal ikke på. Hun var sådan, skrev det på en sød måde. Det skal lige stå, han skal lige stå som art director. Du faktisk var kameramand dengang, der interviewede clips. Ja. Bror, man, det kom hårde? Aldrig ud, det der interview, fordi det var min ven, der aldrig havde holdt et kamera i sit liv før. Så det var bare, det var bare sort. Altså, nej. Du kunne ikke se noget. Det var pumpehuset backstage. Du kunne ikke se noget. Så det interview kom aldrig ud. Oh, men jeg har på CV'et, jeg interviewede Clip, så det er sjovt, fordi Malice, du ved, hans bror jo, han gik ud og blev religious og alt muligt, og han rapper sådan ikke rigtigt. Og, du ved, og det er helt sygt, ikke? Altså, det var lige inden jo så. Og Pusha drab bare lige Drake fuldstændig og sådan. Men det er en anden snak, ikke? Det er en helt anden snak. Men jeg kan huske det der med at taste. Altså, jeg kan huske det der med at taste, du ved. Ja. Det går op for en, at man har ikke tastet de der, altså dem man hører, du ved, sådan, du har ikke tastet Kanye West navns på dit, altså på dit tastatur på den måde, sådan legit. Det der hvor med sådan, K-A-N-Y-E. Ej, det er fucking, det, og så trykker jeg enter. Det var en stor dag. Ting. Det var en stor dag. Det gav ikke noget. Kan du mærke, hvor jeg er på vej hen? Hmm. Du er i gang med at brande dig selv rigtig meget for tid, Jonas. Du er med i den store podcast. Jeg sidder her, mand. du steget i hvert fald næsten sådan plus 15.000 plus followers under corona. Ja, det er vildt nok. Og så kommer jeg ind på din hjemmeside, og så tænker jeg, fuck, hvor er den fed. Fandt du delfinen? Nej. Nå, den sidder oppe i hjørnet, så trykker på den. Jeg kom ind på din hjemmeside, og så tænker jeg, fuck, hvor er den fed. Jeg er selv i gang med at lave en hjemmeside for tiden til mit produktionsselskab, og tænker sådan, wow, hvor er den fed. Min den er fucking helt normalt clean. Fik en nedtur på, da jeg så din. Og tak. Så er det sådan lidt, hvor vigtigt føler du, det er, fordi du er jo ham, der er bag kameraet, men her for tiden er du jo helt varm jo. Altså alle medierne ringer og vil interviewe dig, og du er på alle sagmenu og alle mulige forskellige ting. Hvor vigtigt føler du egentlig, det er at sådan promovere sig selv og skille sig ud, når du faktisk er ham personen bag i? Jamen det er jo et vildt godt spørgsmål. Det er jo også noget, hvis der er noget, jeg tænker over, inden jeg skal sove om aftenen, så er det det der. Ja, fordi dine kollegaer, kommer til at sidde og sige sådan, ham der, man. Det er too much light on him right now. Det er ikke rigtig instruktøragtigt. Men du skal tænke på, folk, der skal købe, eller folk, der skal consume, de tænker, woo, du ved, han er varm med. Men det er også det, så lad os snakke om den der, fordi, du ved, jeg er, hvis man har fulgt mig, måske bare sådan et sted, eller hvis man har faldet over bare et eller andet opslag for mig, så ved man også, at der florerer sådan en form, har jeg fundet af, for en statusopdatering, der hedder en Jonas Risby statusopdatering. Og jeg er kommet i nogle kredse nu med nogle skud ud til min kollega, instruktør, vi mødes nogle gange, spiser nogle bøffer og drikker rødvin og taler om, hvor meget vi synes, at vi bliver underbetalt og bla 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 bla. Ja. Men der ved jeg for nogle af de gange, jeg ikke har været med, at der er sådan en ting med sådan, du skal bare lave sådan en Jonas Risby-agtig statusopdatering, så kommer likes. Hvad er det for en? Det er sådan en rigtig lang en. Du ved, det er sådan en, det er en halv side. Det ord, jeg havde allermest, det er corniness. Corny. Ja. Den er ikke prøver, den er real. Den er ægte. Den er ægte, men jeg... Men ved jeg, du, hvad det siger om folk, der synes nogle ting er corny? Nej. Det siger lidt om deres, hvor meget de er in touch med deres egen følelser. Ja. Men det er jo også, og det er jo sådan en... Jeg ved fordi godt, hvordan kan man hate på noget, der kommer fra hjertet af, som bliver skrevet sådan vildt? Altså sådan. Jamen, jeg ved det heller ikke, og jeg må også sige, jeg er jo heller ikke dum. Jeg ved godt, hvad det er, der gør, at folk følger mig. Det er, at de føler, at de connecter med mig. Mm. Så jeg vil jo gerne sætte nogle ord på, hvad jeg tænker, hvad jeg føler, og det har jo været sådan. Jeg er ikke bange for at skrive i forhold til mit nye projekt her, som jeg lancerer den her uge, at min mave er fuld af sommerfugl, og jeg glæder mig til, det her sker i morgen. Mm-hmm. Og så ved jeg godt, der sidder, du ved, nogle drenge på bænken, og sådan, dude. Men det er også... Det er bare så dansk, bro. Det er bare så dansk. Daniel, jeg har fået 7.000 nye følgere af piger i alderen 13-15 år, og jeg er i gang med at lave en tv-serie til dem. Mm. Det er vigtigere end de der 5 gutter, som synes, det er corny. Ja. Og det vigtige for mig er jo, at jeg elsker at være ude, ligesom du gør, og inspirere. Jeg elsker at være ude og snakke til de unge, og jeg elsker at tage rundt på højskoler og folkeskoler og snakke med dem. Jeg er tit i Gellerup, hvor vi kører musik i de workshops og lærer drengene at lave noget andet, og løbe rundt på gaden, skyde nogle videoer med jeres venner i stedet for. I stedet for at skyde. Ja, præcis, du ved. Jeg gør meget ud af det der, så det ligger i direkte forlængelse af det for mig at fortælle, hvad der går igennem mit hoved. Og så tror jeg også bare, at jeg har fundet ud af, at
hvis jeg var i det her for at tjene penge, eller lave musikvideoer og promovere mit produktionsselskab, så vil jeg bare hellere lave noget andet. Altså fordi det forpligter os. Det forpligter at have nogen, der følger en. Og jeg nyder det. Og det er man også sådan, du ved, nu er jeg blevet, så er jeg blevet kaldt en influencer nogle gange, og du ved, hvordan det er. Så får man får tilbudt nogle ting og sådan noget, og noget gear og sådan noget. Men altså, jeg kender ikke nogen andre, hvad skal vi kalde dig? Jeg vil meget gerne kalde dig fotograf. Instruktør? Ja, jeg vil meget gerne kalde dig instruktør. Instruktør. Jeg kender ikke nogen instruktør, der har haft Reebok Classic-kontrakt. Nej. Så du, hvad jeg mener? Det må du lige forklare mig, hvordan. Bro, jeg vil være ærlig at sige, da jeg så det ske, ja, der var jeg sådan der... Det havde du ikke set komme. Fuck, hvor... Nej, jeg har slet ikke set det komme. Jeg var sådan, fuck, hvor er det et fedt valg, at dem, der har siddet hos Reebok, også valgt dig. Ja. Det originale, det ægte, det nice. Det var godt være, at du ved, de ikke kommer til at reach out. Ja, og, ja. Du ved, det kan godt være, at du ikke er lige så kendt som en eller anden. Ja, ja. Men ved du hvad? Der bliver lavet for mange samarbejder generelt med folk, som bare er kendte. Ja. Men sådan lidt, der er ikke nogen synergi, der er ikke noget som helst. Du ved. Hvordan kom det egentlig op, sådan helt kort? Jamen det var... Det fordi var, det synes jeg lyder for sygt. Men altså, der blev jeg seriøst hittet op af deres svenske afdeling, som bare var sådan, vi søger influencer, som er mere rodfæstet i kulturlivet. Kunne du tænke dig at være den første? Okay. Og så blev jeg det, og så havde de ikke særlig mange penge i Danmark, og så blev det Christoffer og mig. Okay, sygt. Du ved, så han gainede så meget, at jeg ikke behøvede. Ja, ja. Det var ligesom faktisk, da vi lavede Swaps Cyphers, ja, hvor Medina havde... Ja. Du ved, Medina var, ja, og så var der Swaps og DDS og de her Cyphers, som ja, nu mange af dem, der var med i den Cypher dengang, de ja, var ja, de største op, stjerner alle i Danmark. Det der. Altså, alle altså, så, glem, ja, altså, det er pop nu, altså ja, ja, vi snakker. Det er ja, poppin. Jeg plejer altid at sige, når noget er pop, så er det, fordi det er poppin. Det var karrierekanonen dengang, jo. Tag dig sammen. Fuck ikke med de der ting, kan du ikke karrierekanoner og alt det der shit. Det er whack shit. Der er ikke nogen, der kommer fra alle de der karrierekanoner og alle de der ting, der blow op bagefter. Deres succes rate for... Vandt Benal ikke karrierekanonen? Bro, Benal var også med i Cyber. Hvad hedder det? Nej, vi har det bare så lidt, du ved, der er folk, der sidder og laver alle de her kæmpe ting, de har kæmpe outlets, mange penge bag sig og sådan noget, og hvor meget succes rate egentlig på, at de talenter, de skal skabe, ja, hvor, altså, så hvad mener jeg? Jeg er med dig. Nå, det er en anden snak. Det er en helt anden snak. Det var som om, vi havde tre snakke i gang på en gang. Ja, du må bestemme, hvor vi du skal du blev hen. I hvert fald en af de første Reebok... Reebok. Ja, men det er jo det... Altså, vi kom fra det der med branding, ja, tror jeg, og i forhold til at fortælle sin historie og sådan noget, og det var jo der, vi startede. Jeg ja, fik præcis. Jo at vide, at jeg ikke må fortælle min historie, så nu når jeg har muligheden, så gør jeg det, fordi jeg kan se, at det... at der er nogle unge, der kan bruge den til noget. Og jeg synes bare, at du skal blive ved, og jeg synes, du skal blive ved i det samme tempo. Det eneste, du ikke må lave, det er at blive ved med jinxed med, at vi stopper med at lave en masterclass, og så laver den 7 gange i træk. Jeg troede, vi stoppede, du ved. Første gang, jeg gjorde men det. Men du kan ikke tro, vi stopper så mange gange, så ved. Okay, jeg tænkte, okay, første, anden gang. Tredje gang, jeg tænkte, fint nok. Da den kom 4 gange, sagde Jonas, nu stopper. Nu ikke med jinx, ikke mere... Du laver sjov med os. Jeg vidste godt, den ikke stoppede. Jeg vidste godt, den er sådan ikke stoppede. Ja. Men du ved... Det er det for det gram likes, ikke? Bare nogle gange må man gerne gøre ting for det likes skyld. Det må man gerne. Lige pludselig ringede hele Tony Smith og sagde, hun gerne være med, så det kan jeg stoppe. Præcis. Det var det, der skete. Vi taler om nogle ret sjove ting. Ja. Så er der en ting, som jeg rigtig, rigtig gerne vil tale med dig om. Du har lavet noget, der hedder What Era. Kan du forklare kort om, hvad det er? For nogle gange var det lidt svært at forstå, faktisk. Ja, helt klart. For 3 år siden lavede jeg sådan en platform for interviews, hvor jeg prøvede at hive fat i nye artister, og gav dem mulighed for at bare komme ind og lave et interview, som de bestemt, lige så langt det måtte være, op ad en farvet baggrund. Det er sjovt, hvordan pladeskaberne i dag alle sammen laver interviews op ad farvet baggrund. Ja. Og så har du lavet det før Colors? Men de lavede live-koncerter, og vi lavede med vilde interviews, og ikke live-koncerter. Men vi var meget inspireret af Colors-drengene. Kendte også nogle af dem, da de var i gang. Men så udgav vi sådan noget 200 interviews eller sådan noget. Hvor ideen var, at det skal ligge til evig tid på YouTube, måske blåede nogle af navnene op. Så nu kan man for eksempel gå ind og se Jadas første interview derinde. Det så jeg faktisk, da jeg browsede. Ja, det var ideen. Okay. Mit spørgsmål går på, whatever, jeg har set meget af det, det er pisse fedt. Det, du altid gør rigtig godt, det er branding og en visuel identitet, altid spiller. Tak. Det er ikke set af så mange.
hvor vigtig synes du egentlig distribution er i de her tider, hvor ens sådan timeline den bare overflottet, oversvømmet af alt muligt? Fordi du er jo en tv-serie på vej. Mm. Og har lavet rigtig mange fede musikvideoer. Mm. Men det virker som om nu om dagen, der kan du lave noget, der er okay fedt, men hvis du har virkelig godt styr på din distribution, ja, så kommer det til at få mange views. Eller hvis du er god til at tage et lille stykke, som er total ekstrablad overskriftagtig artikel, og pusher det, så vil du få ret mange views over til et produkt, som er sådan et bob, men du kan lave noget, der er sindssygt. Ja. Og det bliver ikke set af særlig mange. Ja. Er der noget, der påvirker det? Og hvor vigtigt synes du egentlig, distribution er? Altså er der noget, der har ændret sig med tiden? Jeg prøver hele tiden at blive bedre til at regne det ud, også for min egen skyld, fordi at det jo trigger ens hoved, altså man forstår det ikke altid. Og jeg gav op på det for et par år siden, det der med at måle det i hvert fald i distributionen, da jeg, altså, al respekt til kammeraten, min mest sete musikvideo er, at jeg har en pige med skins. Det tog 2 timer at lave. Min mindst sete musikvideo med Last Night in Paris, der lige har fået en co-sign af OVO. Du ved, skudt i London med 3 vilde red-kameraer og et vildt stort hold, set 8.000 gange. Men jeg får langt mere respons på den, og der er ingen, der aner, at jeg har lavet den for skins, selvom jeg står krediteret lige i starten af videoen. Du ved, med et spænd på 5 millioner i views, har jeg bare lært sådan, du kan ikke rigtig bruge det til noget. Ikke når du er den kreative i hvert fald. Så det, jeg gør, det er for eksempel med de her tv-ting, der er man jo sådan garanteret et eller andet form for plug, fordi at tv-stationerne hjælper en. Men på min egen ting, for eksempel What Era er et godt eksempel, det ligger vildt langt nede i views. Men jeg går hele tiden ud fra at lave noget, som dem, der så trods alt ser det, synes, det er en fed oplevelse. Så jeg er ret sikker på, at dem, der har set et What Era-interview til ende, vil sige, det var fedt, det var godt content, det var godt produceret, det så fedt ud, jeg fik noget ud af det. Så langt hellere det. Men det ved jeg godt, det er det svar, de fleste vil komme med. Ja, men er det ikke nogle gange også været måske sådan der lidt, at det har været sådan lidt kvantitet i stedet for kvalitet også, af hvem man har valgt og sådan noget? Er det noget, du ikke har tænkt over? Du har bare tænkt, prøv at høre, det er nogle nye føde, lad os gå med det. Jeg har hele tiden prøvet med alt, næsten med alt, hvad jeg laver, har jeg prøvet hele tiden at lade være med at være meningst. Altså, jeg har meget svært at være smagsdommer generelt med ting. Også i mit personlige liv. Altså, jeg er aldrig ham, der vælger, hvilken vin vi skal drikke. Eller hvor vi skal spise, eller hvad vi skal gøre. Nå. Og det samme med Madeira er jeg også. Det er du grænet med. Nej, men det er bare det modsatte af mig. Og med Madeira var jeg meget sådan, om, hey, hvis det begynder at blive mig, der sidder og dikterer, hvad jeg synes er cool, det er du langt bedre til, end jeg er. Du er dygtig til det. Man følger dig på grund af det. Det kan jeg ikke. Du ved, du kan co-sign folk næsten med dit navn. Du spiller en dude lige før, som jeg har tænkt mig at tjekke ud nu, fordi du spiller ham, så jeg ved, at du har sagt god for ham. Ja. Jeg blev enig med mig selv. Men det er også noget, jeg har gået meget op i. Ja, totalt, at du har dygtigt gjort dig inden for det. Ja. Det har jeg ikke. Så jeg ved også, at jeg forstår ikke, du ved, hvad de 3 nye navne er på indie-scenen. Så du tjekker, hvad Spot har signet for i år på deres festival, og så tager vi de 3 ind. Ah, okay. For så må der være nogen derude, der ved, at de kan noget, ikke? Og sådan har jeg gjort i alt mit arbejde. Det var også grunden til, hvis vi snakker om de der masterclass, du har nævnt et par gange. Altså, grunden til, at jeg stoppede, var også, fordi jeg fandt ud af sådan, okay, jeg ved ikke, om jeg kan toppe det her. Men igen, så er det pludselig også mig, det handler om. Men det, du egentlig også siger indirekte, den store forskel på mig og dig, det er jo, at på grund af, at du er sådan, er du også meget bedre til at have et hold omkring dig, fordi du er bedre til at stole på folk. Hvor at der er jo nok en grund til, at jeg har svært ved at have et hold omkring mig, fordi jeg har svært ved at stole på folks kunde og alt muligt. Klart. Du siger det jo imellem linjerne lige der, jo. Jeg stoler for meget på folk omkring mig nogle gange. Og det har været mit største problem også som instruktør, det er, at jeg har brugt måske 2 år på at finde ud af det der med, sådan, at skuespillerne ikke er dem, jeg skal bruge alt min tid på. Det er den største fejl for instruktører, det er, at du ender med at tænke, at det er din, du ved, det er din hovedrolle, som er den, der bærer filmen. Så man har sådan en ting med, at du altid kan se sådan på behind-the-scenes-materiale, så kan du altid se, at instruktøren står og snakker med skuespillerne, og så kan du se, at skuespillerne de begynder på et tidspunkt sådan, at stå og nikke, uden at svare. Og det er, når de har fået alt for meget information. Altså, nu kan de ikke høre mere. Du ved, instruktøren bliver ved med at sige, ja, men du har det jo sådan her, og så føler du det her, du går ind der, og bla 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 bla. Og det bedste, instruktøren kan gøre der, som jeg virkelig har lært nu, det er at huske, at du har sådan en værktøjskasse, når du skal fortælle historier. Og når du spørger folk, når jeg er rundt i dag og holder oplæg for instruktører, unge instruktører på multiplatform i Aarhus, eller noget dygtigt på min egen alder, og så spørger jeg dem sådan, hvordan kan vi fortælle en historie? Så går de i gang sådan, kamera, ja, det er rigtigt, lys, musik, kostyme, miljø, set, location. Skuespiller er der så en, der siger, ja, det er rigtigt. Klip, du ved, grading, effekter, sound design. Og når man så beder dem om sådan at pege ud, så finder de ud af, hvor langt nede de faktisk ofte sætter skuespilleren i ens værktøjskasse. Ikke? Du sætter den ikke øverst, og det er fordi skuespilleren er i virkeligheden fuldstændig lige så jævn som alle de andre.
Og det gør, at efter jeg sådan har fundet ud af det, altså gjort mig den opdagelse, så gør det, at jeg bruger lige så lang tid med min setdesigner, som jeg gør med mine skuespillere. Så jeg bruger lige så lang tid på at tale med hende om, at det er fedt, at de drikker vand nu, eller kaffe eller øl, okay, som jeg taler med mine skuespillere, fordi jeg har lært, at skuespillerne, de har en forpligtelse til også at kunne deres ting. Så min fotograf, han tropper op, mand, han har stået sammen med udstyret siden klokken 6 i morges. Mm-hmm. Han kan sin ting. Mm-hmm. Og når skuespilleren kommer på set, forventer jeg også, at de kan deres ting. Og lige så snart du forventer lige meget af alle, mm-hmm, så begynder folk også at præstere på et niveau, hvor jeg så kan slappe af og vide sådan, om det jeg skal, det er faktisk bare at sørge for alle i synk her. Og så ved folk godt, hvad de skal. For hvis de ikke vidste, så havde de spurgt mig. Men jeg er bare så bange for, folk de fucking fejler med, bro. Er du det? Ja, det er jeg virkelig, mand. Jeg sværger. Det holdet jo. Jeg ved det, mand. Energi frem for erfaring. Hele vejen. Ja. Men jeg tror også, fordi, er du blevet skuffet? Ja, alt for mange gange. Ja. Men jeg tror også, det handlede om, fordi dengang jeg startede mit shit, så var det sådan, jeg havde jo ikke budget til at fange folk. Hvis jeg havde budget nu, jeg ved godt, hvem jeg skal ringe til at klippe og fotografer og, og folk. Altså, så ved jeg godt, altså, hvis jeg havde frit valg på hylderne, ville jeg jo lave det skørste hold jo. Ja. Men det har du bare ikke altid. Det er også derfor, at du ved, det er nemt, hvis du har... Altså, jeg vidste ikke engang, at man kunne søge penge i puljer. Nej. Altså, jeg vidste ikke engang, at du kunne søge... Jeg ville aldrig kunne finde ud af at skrive sådan en mail alligevel. Fuck det. Så du, jeg lærte det alligevel på den hårde måde. Det er også derfor, jeg tror nogle gange, når jeg sidder i situationer, som for andre mennesker i den her underholdningsbranche er totalt svære og tof, og de går meget op i det, så sidder jeg bare nogle gange i et lokale, hvor er det sådan lidt, hvorfor diskuterer I det her? Jeg synes jo, møder er noget af det mest nederen. Fordi jeg føler sådan lidt, du kommer ikke videre. Altså, du, det er jo ikke til møderne, det work bliver done. Jo. Nej, det er jo, når du sidder med din to-do-liste og knokler igennem. Jo. Ja. Og det er sådan lidt, ja... Jeg ved ikke, om det er en urban legend, eller sådan, hvad hedder det ikke det, når der er et rygte. Men jeg kan huske, da vi lavede det, Danmark blev suspekt, og serien på DR3, der var jeg så heldig at få Martin Skovbjerg på, som er en af de dygtigste instruktører i Danmark, og han stod ligesom for sådan at få det hele pakket ind. Jeg var en ung dude, som havde gået og filmet en masse, men jeg anede ikke, hvordan jeg skulle samle 2 års materiale. Så han tog over, og det var godt, han gjorde det. Det var derfor, den også blev så god, som den gjorde. Mm. Det kan godt være, at nu skal jeg heller ikke ligge og sprede rygter om ham, men jeg tror også, at han måske ville kunne lide den. Men jeg har hørt bare i den proces der, at Martin skulle have været lidt ops på, fordi han engang havde været i et møde, og jeg synes, det var det sejeste i det verden. Han havde engang været til et møde inde ved DR, hvor han arbejdede på en af sine tv-serier. Og så havde de haft sådan, du ved, den der mødestemning klokken 4. Folk vil gerne hjem, folk sidder og kigger på uret. Og så havde han bare lige pludselig afbrudt mødet, og så havde han sagt, prøv at høre, jeg kan mærke, I er ikke her for at lave verdens fedeste tv-serie. Derfor skrider jeg nu, og så ringer I bare, når I ved det. Og så gik han derfra. Forlod lokalet, smuttede derfra. Og den sådan, den har jeg nogle gange siddet i nogle møder og været sådan, jeg har lyst til at sige til folk herinde, jeg har for at lave det fedeste i hele verden. Vil du høre noget sjovt? Jeg kan mærke, I ikke er. Vil du høre noget sjovt? Jeg har siddet i møde med ham, hvor jeg sagde det samme til ham. Hvad? Det er fordi, det er fucking mange år tilbage, jeg kommer i tanker om det nu. Du har sagt hvad? Nej, du forstår det ikke. Jeg siger det bare lige kort. Det er en syg historie faktisk, fordi der var på et tidspunkt, de ville lave en tv-serie. Nå, jeg tror du skulle til at sige, at han også har sagt det til dig. Nej. Jeg har sagt det til ham. Så har du fået... Nej, men prøv at høre. Det er for sygt. Du forstår det ikke, fordi de ville lave en tv-serie med os, ikke også? Med mig og Damian dengang. Og så kan jeg huske, at det var ham, der skulle filme piloten. Ja. Og jeg er så grøn i det her miljø. Så det eneste, jeg ser, det er, at vi får ikke penge for at lave piloten, men han får kæmpe mange penge for at lave piloten. Så i min ghetto-hjerne, ikke også? Så gør han det for pengene, så hvis han virkelig skulle vise, det er så dumt det her, ikke? Ja. Så hvis han virkelig skulle vise, hvor meget han ville det, så skulle han også gøre det gratis. Ja. Og der var han bare sådan... Og jeg var bare sådan, prøv, vi får ikke penge, for det er os, der skal lave det, os, der kommer med idéen. Og så døde den bare der, og du ved, ham den anden person, der sad i lokaler, som ligesom skulle prøve at connect the dots, han var bare sådan lidt drugs, man tager fucking sammen. Men det er jo sjovt, fordi grunden til, at jeg nævner den her historie, det var bare for at vise, hvor grøn jeg har været i så mange ting, og hvor meget man egentlig lærer i den her proces. Klart. Med at komme ind i noget, ligesom dig selv, du også autodidakt, du skal lære det hele fra bunden af. Ja, men 100... Altså seriøst, du finder bare ud af de sygeste ting. Altså, det er også... Jeg er jo flov over, ærligt snak, jeg er jo kæmpe flov over, hvordan jeg var til det møde. For at forestille dig at sige til en mand, du skal ikke have penge. Nå, men, og det er jo også, altså, jamen, og det er også det, jeg tror også, man skal huske, og altså, det ved, som du siger der, man Martin er helt sikkert en af grundene til, at jeg kunne lave det, jeg laver i dag, fordi han har været inde og bane vejen i det der mødelokale. Så han har sikkert siddet over for dig der. Endelig har han fucking kunne hive en løn. Og han har bare været inde og gøre så meget for kulturen og for sådan nogle unge dudes, som han kan komme op og lave. Han er også en dygtig DJ og sådan noget. Og han er sej og vildt. Også dygtig kulturelt og sådan noget, men jeg Nej, jeg kom bare til at tænke på noget, ikke? Jo.
Emil, han er jo også manager og alt muligt mand for Suspekt. Ja. Og det er sjovt nogle gange, så når jeg ser Emil for Suspekt sådan arbejdsmæssigt, så kan jeg relatere rigtig meget til ham. Det virker som om, at det er ham, der tager meget slæbet. Mm. Det tror jeg også, det er. Og tror du ikke også, at det er derfor, han ikke har brug for, ikke har lyst til at have management og alt muligt? Jo, og sådan noget. Jo, jo. Altså, jo. Nu har du arbejdet, du har været omkring dem i 2 år, ikke? Mm. Hvad er det, der er mest imponerende ved ham, når det kommer til arbejde? Ikke så meget musikken, som en arbejde. Hvad har du lært af ham? Men noget af det, som jeg prøver at praktisere selv i dag også, som er det der med at få alle til at føle, din del af den der familie. Mm-hmm. Det er jo helt vildt at kunne få en lastbilchauffør og en, du ved, ham, der står ved pulten, og alle til at føle, de på samme hold. Også at Rune og Andreas også føler, de på lige fod med det, altså også på samme hold. Så det der med, selvom han svarer på vegne af Suspekt, så svarer han på vegne af hele holdet. Altså, du kan mærke, at han er sådan en herrefører på en måde, ikke? Og de stoler alle sammen på, jeg kan huske, Andreas, han sagde det en gang sådan, at han lå bare Emil stå for det, fordi han vidste, at Emil ville gøre det bedste for dem. Og det har jeg aldrig selv haft med nogen omkring mig, at jeg også sådan, du tager bare den der, jeg behøver ikke være med på den mailtråd, jeg ved, du gør det bedste. Altså, det må også være tungt mentalt for Emil også at være ham, som skulle. Klart. Så er han nok bare så sådan filantropisk og bohem, at han kan, du ved, sådan navigere rundt ind, ikke? Han er vild, når det kommer til det her. Helt vildt. Vi har ham med i rejsen. Ja. Hører det tror jeg, han, workflow. Det tror jeg, han er klar på. Er du klar til næste track? Jeg er totalt klar til næste track. Jeg har bare taget en banger med, okay, som jeg hørte forleden. Ja. Det er Young Jeezy og Jay-Z. Ja. Den hedder Seen It All. Det er en sindssyg produktion af ham, der Cardo Got Wings. Han producerede virkelig meget, rigtig mange banger, som rigtig meget god musik. Han bruger meget sådan nogle co-clocker i sin produktion, og kalder dem de der. Som Currency og Dom Kennedy og alle de der. Mange af dem fra LA bruger rigtig meget. Jeg har bare taget den med, fordi det er en af de sygeste tracks, der nogensinde har lavet. Er du klar til den? Ja. Jeg tror, du kan huske den, når du hører den. Det er Young Jeezy og Jay-Z, Seen It All. Altså, vi ses. Det er en af de sygeste numre, jeg har hørt nogensinde, tror jeg. Hvad siger han, du til? Han går ind på den, ligesom den der The Devil Is Alive med Rick Ross. Det har han også, det der. Han går bare ind. Det er bare sådan der, at nogle gange skal han bare ind og vise, at jeg er bare en bedre rapper end dig. Ja. Men det der med Young Jeezy. Har du hørt meget Young Jeezy? Han er jo fra Atlanta. Det er jo ATL rap. Det er bare lidt senere, end det, du starter med. Ja, det er det. Jeg synes, du skal gå ind og så høre Young Jeezy's ting. Du skal høre også bare til folk derude. Hvis de skal lære om trap music og alt det der. Glem alt det der nye trap shit og sådan noget. Det er T.I. og det er Young Jeezy og det er Gucci Mane, der fucking rykker, ikke? Altså, bare gå ind og høre noget af det første fra Young Jeezy. Dog Motivation og sådan noget shit. Det er bare lidt education til de unge derude, der kun lytter til det der dørt noget. Du ved, altså, vi skal ikke lytte til alt det der med tatoveringer i ansigtet og sådan noget. Ja, de der TikTok-artister der. De unge, ikke? De lytter for meget til folk, der tager stoffer, og ikke dem, der solgte dem. Forstår du? Det, der er stor forskel på at være narkomaner og sælge stoffer og sådan. Yes. Men det er en anden side af sagen. Ikke fordi jeg siger, at der er noget af det, der er godt, men jeg siger bare, at det ene er måske lidt... Det kommer ikke til at blive taget ud. Jeg er ligeglad. Hvad hedder det? Prøv at høre, brother. Ja. Ja, er du klar? Ja, det er hyggeligt at være her, mand. Det er fucking hyggeligt. Jeg har ikke været herinde i byen i 2 måneder, tror jeg. Det er det. Ja. Du har også brugt tiden... du er kongen corona. Det skal du vide. Det er du. Altså, ærlig snak. Bro, du har lavet digital and social, ikke? Ja. Du har haft Tommy Ahlers. Du har haft Helle Thorning-Schmidt. Du har haft Lucas Graham. Sanka, bro. Du har haft fucking Jørgen Leth. Du har haft... Lars Lykke, mand. Lars Lykke. Først og fremmest. Hvordan? Altså, hvordan gør man? Jeg startede den første uge med dig jo. Du var på. Efter jeg så alle de der navne, ikke, så sad jeg kørte hjem i dag, prøv at en lille en, ikke? Det skulle jeg have. Jeg kører hjem fra sommerhus, og så sidder jeg og ser den der liste, og så er jeg sådan, hvorfor fuck er jeg med på den der fucking liste? Og jeg var sådan der, bro, jeg var i den første runde på sådan, af alle, du kan ringe til, så ringer du til mig. Men det er jo det, vi snakker om, mand. Altså, jeg startede den første uge med at ringe til dig, og Alex Sø, og Jada, og Marie Boda, og Thomas Korsgaard, og nogle andre, du ved, folk i mit netværk, folk jeg er venner med, folk jeg arbejder med, og som jeg vidste, jeg kunne ringe og bede om at hjælpe mig. Og det vil jo sige, jeg regner jo alt. Jeg kan jo sagtens se den der strømning, det kan du også, du ved. Da den uge så er over, så fredag, så tænker jeg, okay, lad os lige toppe med en finale. Mm. Og så går jeg direkte efter Lucas Graham. Mm. Og så ved jeg, at han siger ja, så bliver de andre nemmere at få. Mm. Men alle dem, der siger ja derfra,
siger jo ja på grund af konceptet og på grund af det, jeg har fået bygget op. Men de helt store helte er jo dig og de andre, jeg lige nævnte før, som siger ja til mig, du ved, den første gang. Fordi der var der jo ikke noget, der var ikke noget at sige ja til. Det var bare mig, der ville ringe op og lave en inspirational talk. Dem, der siger ja de fire uger derfra, kan jo godt se, der er en målgruppe her, der er et publikum og sådan noget. Så det går jo fra at være mit eget lille projekt, som bare mig, sådan helt filantropisk til, og så blive et format, som man nok godt kunne have videreudviklet, men som jeg stopper her, ikke? Fordi at nu synes jeg, at den har fået, hvad den kunne trække. Mm. Ja. Så det er jo, så for dem, der ikke ved, hvad det er, så har jeg jo bare sendt live fra min lejlighed med en masse sådan inspirerende danskere, der i sådan 40 minutter har talt omkring deres vej i virkeligheden, og deres redskaber og værktøjer, inklusive dig selv, til hvordan man kan stable noget af det på benene, som mange går drømmer om at kunne en dag. Og så har det så været især henvendt til de helt unge. Og så har det jo været sådan et supplement til hjemmeskolingen her, mens alle er gået i stå, ikke, i coronatiden. Og det har folk responderet vildt godt på. Og så meget fed skolen at lytte til Jørgen op på tavlen med kridt og sådan noget, ikke? Det var sindssygt, mand. Tænk. Og der er mange, der sendte søde billeder, du ved, sådan med notesbogen klar og sådan, og skrevet rigtigt? Noter til og sendte dem rundt. Jeg kan jo se, at folk, de sådan sender dem til hinanden. Ja, men altså, hvis du lytter med her, og du allerede er blevet draget af alle de her sindssyge historier, den her rejse, Jonas har været på, så er det at gå ind på Digital plus Social. Ja. Den ligger både på YouTube, på din Instagram, podcast lige pludselig også, ind i movie. Du var rigtig tæt på at få Mette Frederiksen ind. Jeg var endnu tættere på at få kronprinsesse Mary ind. Wow. Jeg sagde faktisk selv til Mette Frederiksen, at jeg ikke synes, hun skulle gøre det. Det ville virke useriøst. Ja. Jeg kunne godt se sådan, du ved. Skulle du ikke, du ved. Folk vil være sådan, skal du ikke passe dit arbejde? Ja. Så jeg havde det svært med det. Men jeg spurgte hende, og skrev bare, du skulle have tilbud, hvis nu du synes, det gav mening. Og så svarede hun bare rigtig tilbage, hun synes, det gav alt mening, men at hun ikke havde tid. Hvordan kommer man igennem til så mange stjerner? Det er jo sådan noget, folk burde betale en eller anden person for rigtig mange penge for at skaffe alle de navne, du har skaffet. Der er sådan en hemmelighed. Jamen, det er det samme, når folk spørger mig, hvordan skaffer du alle landsholdsspillerne til Sat A's? Så siger jeg, sorry. I cannot tell you. Ej. Du ved, mange af dem har jo været ligesom, at du også gav mig et par kontakter, ikke? Så man har fået et nummer til nogle direkte, der hurtigt kan stille en igennem. Ja. Rigtig meget, det handler om ens mail også, altså ens approach. Ved de fleste, der siger sådan, hey, jeg ved godt, at det er alt for meget at bede om, men jeg synes, at det kunne være så fedt, hvis du ville være med. Vil du ikke overveje dig, så melde tilbage? Ja. Og jeg tror også, om det handler om, hvem der spørger, ikke? Det tror jeg også, og så handler det også om, at man er jeg ved jo sådan, efter at have snakket med pressen en del, hvor svært de har ved at få folk med på ting lige nu. Og det her, det er jo sådan et, du ved, det er en ung dude. Det handler også om, du ved, hvad din agenda er. Klart. Du vil tænke på, ikke? Jeg lavede Sat A, ikke? Jeg havde været hjemme hos folk, ikke også? Folk vil ikke have, at du kommer hjem til dem. Nej. Og de ved bare, at vores agenda er ikke at lave alle mulige sensationsjournalistik med alle mulige overskrifter og sådan. De ved bare, at vi kommer faktisk for at promovere. Ja. Så jeg tror også, og så er det også så smart af dig, det du gjorde med, at det bare var klik, klik, insta, bang, bang. Klart. Altså simplicity, ikke? Altså at gøre det nemt for personen. Ja, uanset hvor du er, kan du være med. Du kan bare være med. Og så er der også det, altså som så er the secret med mange af de her, det er jo, de har jo børn. Mm. Du ved, de største af mine deals, de er kommet, fordi at deres børn, synes jeg, er seje. Oh, og det er jeg jo glad for, altså, og det er ikke engang sådan, det er ikke engang et... Det er fucking sygt, det her faktisk. Men det har jeg ikke selv vidst, før i den seneste tid, at jeg er blevet gjort opmærksom på det. Hvor mange projekter, der bliver lukket, fordi nogle mennesker, der sidder på kontor, aldrig går ud for en kontor og ser, hvad der sker med deres børn, fortæller dem det, og så bliver der en deal, der bliver lukket. Ja, ja, præcis. Jeg taler af erfaring, hvis du mener. Jamen, min kortfilm der, Ingen siger farvel, som du nævnte på et tidspunkt. Der er jeg ret sikker på, det er også på grund af børnene. Der sagde ham der, Jonas, der, han har gang i nogle seje ting. Og nogle af dem, jeg havde kontakt med på det her projekt, har også været fordi, at jeg kan se, at deres, du ved, eller det har jeg så fundet ud af bagefter, at de har sagt, at det er deres børn, der gjorde dem opmærksom på, at de lige skulle gå ind og tjekke deres DM fra mig. Ikke? Okay, okay. Så skriver til børnene, så... Nej, jeg skriver ikke til børnene. Men så når jeg så kommer i altså du ved, børnene følger mig, du ved det også, om det sådan er sådan helt... Nej, jo, det er ligesom Peter Møller, hans søn jo, han er helt varm på Sat A's, så nu er vi henne i varmen hos DBU. Det er jo det, der sker, og sådan, jeg taler til den, du ved, der er mange skuespillere, der har døtre og sønner, som følger mig, ikke? Og det har i hvert fald hjulpet på det også. Men når du rækker ud til nogen, ikke, skal du tænke på, så gør du dig også selv sårbar. Er der ikke nogen tanker, der går igennem dit hoved sådan lidt, det der med at blive afvist og sådan noget? Jo, klart, men jeg har altid prøvet at gøre sådan, at det er projektet, jeg afviser. Okay. Så det, vil du være med i det her? Og så skriver jeg altid bare til sidst, så jeg bare garderer mig sådan, jeg har totalt forståelse for, hvis du ikke vil, så laver vi bare noget en anden gang. Mm. Og jeg har kun fået søde svar. Og jeg fik et rigtig tamt svar fra Thomas Blachmann. En legende.
Hvad siger han? Nej, både tak. Over, fordi du ved, jeg har haft hans bog liggende, han har lavet sådan en lille åndssvag pamflet, som er til ungdom. Den tør jeg godt sende afsted, den her nu, fordi jeg har sgu sådan været ret meget på Blackman-holdet. Jeg har købt den der pamflet. Ja. Sådan en lille sølvbog, hvor han skriver sit telefonnummer, sådan helt legendarisk i starten, siger, ring, hvis I har nogle spørgsmål. Ikke? Det er til ungdommen. Det er til at styrke sin kreativitet. Så spørger jeg ham, vil du være med i det her projekt? Ja. Så skriver han tilbage. Nej, jeg støtter ikke op om folk, som der jagter de kendte. Og så skrev jeg sådan, så svarer jeg sådan, okay, den lader jeg bare ligge. Så drak jeg glas rom. Så gik jeg ind og skrev, så tror jeg lige at genlæse din bog, der ligger på mit skrivebord. Ja. Som jo var en opsang til ungdommen om at styrke deres kreativitet. Og den fik jeg ikke svar på. Men der synes jeg, og det tør jeg godt at sige her, det synes jeg var straight up arrogant. Og det synes jeg var idiotisk. Og jeg kan faktisk, nu når jeg tænker mig om igen, så kan jeg huske, da jeg vandt TV-prisen, så mødte jeg Blackman nede ved garderoben, og han var også en idiot. Så jeg giver dig en knuckles på den. Sådan er det, mand. Det er en ny shit, mand. I podcasten, vi bagtaler folk, forstår jamen, du? Jamen altså, vi bliver nødt til at jeg droppe noget af de der ting. Jeg er ligeglad, men det er ikke det podcast, men Blackman, han skal prøve. Nej, jeg tror, hvis han hører det, ikke, så skal han bare sige, okay, han skal lige slappe lidt af, ikke? Du ved, han skal huske, at vi er alle sammen mennesker, mand. Ja, han udgav en fed bog, men nu klinger den jo bare hult. Nu er det ikke fordi nogle gange, så tror jeg, når man spiller den der sure mand i noget, ikke? Så tror jeg nogle gange, man kommer til at tage det for meget med i det virkelige liv også. Totalt, mand. Det er ikke så godt. Nå, men uanset hvad, svar for, du ved, jeg havde lyst, altså, jeg har folk igennem på den tråd, som ikke engang blev en del af line-up, som var svaret pænt, som er i andre positioner, end han er. De kunne tillade sig at være mere sure. Nå, hvis de kan, så kan han også. Jonas? Ja? Hvad var den største udfordring ved det egentlig? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, i alt mit arbejde er den største udfordring faktisk at holde forældrene væk. Nej, det kan du være med sådan noget. Det er rigtigt. Hold dem væk. Ja, det er et seriøst problem, når du producerer til unge. Det mener jeg helt ærligt, at vi arbejder med det hele tiden i det her med at lave fiktion til unge. Nu har jeg en der ultraserie, der kommer ud lige om lidt, og vi har en lang række af produktioner i Danmark, som koster rigtig mange penge at lave. Som alle sammen er lavet af 10 mænd i et hvidt mødelokale inde på en af tv-stationen, som gætter på, hvordan de unge snakker. Så jeg har været rundt i landet nu på 40-50 forskellige højskoler, efterskoler, folkeskoler. Og når du spørger lærerne om sådan, hvad løber de rundt og laver de unge her? Så siger de, nå, de laver det. Så samler du de unge i klasselokalet, så siger du sådan, bare roligt, jeg siger ikke det her til nogen af jeres lærere. Nu skal I bare være straight up, så jeg kan lave en god fiktion til omkring, hvad I rigtig laver. Så finder du ud af, hvad de rigtig laver. Du ved, de voksne ved ikke, hvad de unge laver. Og det gør, når jeg så slår noget op på min Instagram og siger sådan, nu har jeg brug for de unge til at deltage i det her. Når det er så ens mor, der tagger en i et opslag, så er det allerede langt mindre cool, det der projekt. Og det gør, at der er sådan en mur af forældre, der på en eller anden måde prøver at være med på beatet, som blokker lidt for de unge. Ikke? Og mit største problem for at vende tilbage sig til det her masterclass-koncept var, at når jeg sendte live, så opfordrede de unge til at stille spørgsmål. Og så havde du Jytte på 58 inden, der sad og skrev, hvorfor vi ikke begyndte at lave noget gymnastik, ligesom Melvin. Og man var tæt på at skrive sådan, Jytte, du bliver nødt til at gå ud nu, fordi det gør, at de unge ikke gider række hånden op på hende og stille kommentar og stille spørgsmål. Ja, ikke? Ja, ja, ja. Vi havde problemet med inde i Arty Artit. Vi lavede et legendarisk interview med ham, hvor der ikke var nogen, der stille spørgsmål lige i 30 minutter. Jeg var sådan, det kan ikke passe, mand. Ja. Vi har så mange på herinde. Og det var, fordi der var to voksne mænd, der sad og skældte hinanden ud i kommentartråden. Så til sidst så sagde jeg, nu har jeg et minut til at stoppe, eller så blokerer jeg, så starter vi bare live forfra. Nej. Så stoppede de, og det væltede. Altså, der kom så mange spørgsmål, at vi slet ikke kunne sådan scrolle op og ned, så jeg blev nødt til at lade Artit bare selv tage over til sidst. Fordi det væltede med unge mennesker, de havde så meget, de gerne spørge mig om. Ja, præcis. Men fordi de så de der to voksne mænd sidde og skrive åndssvagt ting til hinanden, så stoppede de med at byde ind, ikke? Og det arbejder jeg meget med, der er det jo meget, sådan et, meget konkret at se, okay, de er en del af tråden, men i mit arbejde for ikke selv at misforstå dem, prøver jeg også selv at parkere alle de voksne forestillinger, man har om, hvordan det er at være 15. Og hver gang jeg sidder med en replik, du ved, vi går ud og læser op. Jeg var ude på en skole i Valby og læste hele manus op til min sidste tv-serie, så jeg sagde, nu læser jeg det bare op, så rækker jeg bare hånden op, når der er noget. Og jeg nåede at sige, MMS. Hvad hånden var, ikke? Ja. Hvad er en MMS? Nå, et billede. Ej, ja. Nå, okay. Ja. Så nåede jeg læse næste linje. Dengang, hvor man skulle sende. Nå, men så ringer han til sin... Han ringer til sin veninde. Ny hånd om, ikke? Siger, ej, man kan da godt ringe. Vi facetimer. Okay, så de facetimer så. Men pludselig var jeg med ud af, gud, hele vores serie, de skal da ikke ringe. De går ikke sådan her. Pludselig gør de sådan her.
så vores fotograf sådan, det er jo genialt, så kan vi jo se, hvem det er, de snakker med. Det der med hele tiden sådan at tage dem med ind, ikke? Det gør også, at de begynder at have det som et krav nu, ude på det her ultra, hvilket jeg synes er det mest genialt. Du har haft manusforfatter i mange år, som har været, du ved, min fars alder manusforfatter, der har skrevet også gode ting engang imellem, men som ikke går ud og tjekker det igennem. Sådan noget som mig, vi bliver sendt igennem den der mølle, hvor de siger sådan, du må skrive lige det, du vil, du skal bare ud og tjekke, at det er legitimt ude ved målgruppen, og når du kommer derud, altså du bliver klasket igennem. Min nye tv-serie, Daniel, altså, jeg viste 3 afsnit på en folkeskole i Vandløse. Det tror jeg ikke er meningen, instruktører, de skal være med til. Jeg sidder over for en 8. klasse, de så 3 afsnit, og så var der bare 1,5 times feedback bagefter. De sagde, at de havde aldrig set noget så barnligt før, så dårligt, åndssvagt skuespil. De gik grimt klædt, de snakkede forkert, grimt hår, kæft, det var kedeligt. Hvorfor kyssede de ikke noget mere? Hvorfor røg de ikke nogle flere smøg? Hvorfor ikke nogen, der tog snus? Du ved, vi kunne have slettet hele serien. Ja, der, ikke? Ja, ja, okay. Men så går du ind i et andet klasselokale i Roskilde, og møder en 7. klasse, så er de sådan, det er det bedste, vi nogensinde har set. Okay, okay. Så du finder ud af, hvor stort et skel der er, ikke? Men det siger noget om ens forestilling. Så min største udfordring i alt, hvad jeg laver, det er at holde mig ung og lytte. Det var faktisk dyb. Jeg tænker på noget, det må da også have været en stor satsning og et stort sådan, lidt sådan angstprovokerende at lave noget live, fordi jeg kan huske, at jeg sad og så den med Ibi Støving, så var der folk, der bare sad og skrev grimme ting til hende, hvor jeg bare var sådan, og det var totalt sejt af dig, så skrev du bare sådan, prøv at høre, hvis jeg er herinde for at skrive dumme ting og sådan, så bare fuck ud. Det er samskib med Noah. Men det er bare sådan lidt, når man skriver, når man laver noget live, var du ikke bange for det? Tænkte du over det egentlig, at der vil være sådan nogle trolls og sådan nogle nødrende mennesker, som sidder og skriver lort til noget, som faktisk, I sidder faktisk og snakker om noget positivt, noget godt. Altså, I er i gang med at inspirere folk derude og sådan noget. Nej, men jeg havde ikke overvejet, at det ville ske i den grad, det gjorde. Jeg vil så sige, at det er helt klart nogle forskellige medvirkende, der trækker den der form for seer, ikke? Vi havde en endnu vildere situation, synes jeg, som var på Nora Carters talk, hvor vi havde snakket sådan en time ind i det. Og du kender de drenge der. De er faktisk svære at få til at lave et interview. Ja, altså, både jeg tror ikke, Nora har lavet noget før. Jeg kunne ikke finde noget, der havde researchet på det. Og vi lavede det, og han var nervøs og turde sige med det samme. Sådan, jeg sidder og drikker Red Bull og vodka, fordi jeg er nervøs for det her. Vi snakkede ind i det, og så starter han en halv time ind med at sige sådan, og nu vil jeg også gerne sige til mine følgere, og dem, der lytter med, sådan, jeg har ikke været der 100% på noget, det jeg lavede endnu. Men jeg arbejder mig derhen af, men jeg synes ikke, jeg er god nok. Du ved, han var helt ærlig omkring alt det, jeg har givet til. Jeg føler, at jeg faktisk ikke helt 100 selv. Altså, jeg er glad for det, men jeg er der ikke helt endnu. Og så gik folk i gang, du ved, alle spurgte til den der jail time hele tiden. Hvorfor var du i fængsel? Hvorfor var du i fængsel? Hvad skete der? Folk sad og kommenterede det. Og så på et tidspunkt fik jeg også nok af det, og så sagde jeg sådan, prøv at høre, der sidder en artist her og krænger sit hjerte ud og fortæller jer så meget inspirationsrigt fakta omkring hans musik og hans liv. Hvordan kan I sidde og fokusere på det der igen og igen og igen? Og så Nora, han droppede den bare selv, sagde, okay, nu fortæller jeg det her en gang for alle. Okay, okay. Og så var Oliver Casey den første, der skrev i tråden sådan, bro, du har aldrig sagt det her til nogen. Og så blev der bare stille i kommentartråden. Du ved, 600 sad og så med lige der, ikke? Og så fortalte han i 10 minutter hele historien. For første gang nogensinde. Og der forstod jeg værdien af konceptet også, ikke? Og jeg forstod faren ved det. Faren er det der med, at du bliver kastet for løverne. Ja. Fordi det er live, du kan følge med i alt. Det kører sådan her på din skærm, mens du snakker med mig, så du bliver forvirret. Men når det så virker, så kan du få sådan en som Nora til at lægge den der op, og bagefter skrive til mig, hey dude, jeg er glad for, vi gjorde det, mand. Og der gik det op for mig, okay, ved du hvad? Det er vigtigt. Vil du sige, det var den ting, som inspirerede dig mest, eller sådan, af alle dem, du talte med? Helt altså, hvad for en ting var mest sådan, wow, okay. Det var den der. Ja, okay. Det var den, også fordi, du ved, hele BOC-holdet var med hele vejen igennem. Du ved, der er mange, der laver det, hvor de lige går ind og laver en tommelfinger op, eller sådan noget, viser, at de har været der. Men drengene kommenterede med hele vejen igennem, og jeg tror, det bekræftede mange af de unge i sådan, okay, vi giver den op for hinanden, altså. Det der med at være en gruppe af folk, der giver den op, det er vigtigt, mand. Du ved, Casey ser hele Noras snak derinde, og han kommenterer sådan og hjerter hele vejen igennem. Det er vigtigt at have et hold, hvor man kan støtte hinanden og få hinanden op, jo. Det er de jo også vildt dygtige til, der er ikke nogen tvivl om det. Altså, det er jo vildt at se, hvordan at de nærmest ikke har brug for nogen andre, ikke? Jo. At de bare ligesom fyrer op for hinandens ting, ikke? Jo, totalt. Totalt. Hvad, altså, hvorfor ville du egentlig gerne lave det her? Lad mig sige dig en ting, ikke? Jeg er ikke normalt jaloux på mennesker, ikke? Ja. Og jeg er ikke særlig tit jaloux på, eller være sådan lidt, nå, fuck, det vil jeg gerne have lavet, og sådan noget. Men det her projekt, der var jeg sådan der, fuck, hvorfor lavede jeg det ikke? Ja. Men så igen, så fandt jeg ud af sådan lidt, jo, du var bare den perfekte til at lave det. Fordi du var bare
virkelig god til at balancere mellem alle de her typer mennesker. Og du ved, det var som om, at de bare virkelig meget har lyst til at snakke med dig. Altså sådan der. Hvorfor? Men ja, nu sagde jeg lige, at jeg var jaloux på dit projekt. Men nej, no lie. Hvorfor lavede du det egentlig? Altså, sad du bare og tænkte, shit, man, lad os... Altså i første omgang er det det der med, sådan, jeg synes jo virkelig, at hvis man på nogen måde har mulighed for at åbne døren op for nogle andre, så skal man gøre det. Jeg ved godt, det kan lyde sådan helt... Vi snakkede om det i starten, det der corny ord. Yeah. Men jeg ved, jeg har en indgang nu ind til nogle mennesker, og jeg ved, at de har nogle historier at fortælle, så nogle andre kan få noget ud af. Og mange af de her snakke, du ved, den snak, du og jeg havde for eksempel, det er et godt eksempel af en snak, vi har haft mange gange i brudstykker. Og der er helt sikkert nogen derude, der kan bruge den til noget. Så hvis jeg på en eller anden måde kan etablere den platform fra min egen lejlighed, så skal jeg gøre det. Mm. Og så på den helt store, sådan, du ved, tykke præmis, malerpensel, så ved jeg også, hvor mange unge, der går rundt og bøvler med det der med at være ensom, altså, og føle sig ved siden af. Og lige nu har du bare en periode, hvor rigtig mange af de her afslutninger, som har været vigtige i mit liv, vi talte om det i starten, det der med sidste skoledag, gå fra ung til voksen, fra teenager til ung, det der med sådan, du går fra en skole, starter på en ny. Mm. De der døre, du lukker bagved dig for at kunne åbne en ny, er jo aflyste lige nu for så mange unge mennesker. Det vil sige sådan, du glider bare nu fra 9. klasse direkte ind i et gymnasium, ikke? Uden at slutte af. Det tror jeg virkelig, at man kommer til at kunne mærke nogle år. Og drømmen var jo lidt med den her interviewserie, så i hvert fald at bekræfte de unge i, at det, sådan har vi det alle sammen lige nu. Der er ikke, altså, alle har mødt den der demotivation, og sådan, hvad er det lige, der skal ske egentlig? Jeg tror, alle har gentænkt sådan, hvad er det egentlig, jeg skal lave, når det her det er over? Hvad er det, jeg går og savner? Mm-hmm. Er det vennerne? Er det arbejdet egentlig? Måske egentlig ikke. Hvad fanden er det egentlig, jeg savner? Måske har det været godt. Og på den måde, så håbede jeg sådan, da jeg sad og sendte, så havde jeg hele tiden et billede i mit hoved af, du ved, en 15-årig pige eller dreng, der sad i Randers på et værelse om aftenen, havde skyndt sig at spise, spurgte sin mor og far, det er okay, jeg kan lige tage bordet i dag, fordi jeg skal ind og se den der talk der klokken 8. Så sagde jeg, ja, hvad du sidder og ser? Og så de sidder sådan med telefonen sådan her. Og på storyen lige ved siden af er deres venner. Og på storyen lige tilbage er den her talk kørende. Det har sådan været min drøm, at man kunne ryge derud på de der ungdomsværelser. Men tænkte du aldrig på noget tidspunkt sådan, at altså som om de her mennesker gider tale med mig? Jo, totalt. Altså. Og det overrum blev også en her, når man sidder bagved, ikke? Fordi det er en meget fin krølle at binde også på tingene og sige, at jeg vidste jo ikke, jeg troede jo virkelig ikke på, at jeg havde noget at fortælle. Og pludselig her kan jeg få lov til at fortælle bare lidt af mig selv, sammen med nogle andre. Og folk gider at lytte på, hvad er mit blik på det her, ikke? Så på en eller anden måde, så er det måske den sidste uge, at jeg sådan endelig er endt med at tro på, at jeg har noget at byde ind med. Og jeg har noget at komme til bordet med. Og at jeg kan måske give nogle af de unge det, som jeg ikke selv, du ved, havde, ikke? Fordi jeg synes, jeg kan se den der 15-årige Jonas Riese, vi får mig at sidde på et værelse i Silkeborg og håbe, at Finare kom på i 40 minutter for at tale om hans film. Og hvor jeg kunne stille spørgsmål. For så havde eddermem stillet ham mange spørgsmål dengang. Som du fik lov til nu. Ja. Det er også noget af det, jeg synes, der er mest fantastisk ved at lave interviews, og grunden til, at jeg laver interviews snart 10 år nærmest, ikke? Det er jo, fordi man bliver jo, det storytelling, det er historierne, der skal ud, det er det, der er med til at inspirere alle de her unge mennesker. Ja. Og det glemmer man lidt nogle gange. Ja. Det er også derfor, at nogle gange, jeg taler så meget, fortæller lidt så meget om mig selv også nogle gange, fordi jeg ved, at jeg får beskeder fra folk, der siger det, selvom der også er nogen, der er sådan, hold nu kæft, altså, du ved, men det er ikke min interviewstil, fordi jeg tror, fordi jeg giver så meget af mig selv, så ved jeg, at den anden person også giver mere tilbage, fordi så føler du er i et trygt lokale. Ja. Jeg ved med, at du har glemt dig kamera allerede. Altså, jeg er også vant til kameraerne. Ja, men altså, forstår mig ret. De fleste mennesker, jeg interviewer, det er sådan lidt dig. Altså, hvad hedder det? Jeg bliver nødt til at lave en breaker nu. Og det er min breaker med en sang, som du har taget med. Ja. Big Sean featuring The Dream. Fortæl lidt om den her sang. Big Sean var ham, jeg lyttede til i gymnasiet, dengang, hvor jeg gik og havde fået knust min drøm. Der havde han lige udgivet sit album Hall of Fame. Finally Famous kom lige før. Okay. Som handlede om, altså,
hvis du lytter til det i dag, det er jo virkelig den der kliché på en rapper, der har fået penge. Han rapper bare om, hvordan han er i Kanye's crib på et andet vers. Men jeg kunne totalt spejle mig i den her følelse af at længes efter den der drøm om sådan, du ved, at make it. Og det var det, der pumpede mig op til sådan at tro på mig selv. Og hvis det havde ramt mig nu, det album, havde jeg aldrig connectet med det. Men du ved, der er en tid til alting, og så for et par år siden udgav han det her Sunday Morning Jetpack, som handler om lige præcis det der med at se tilbage på sit liv, og pludselig erkende, at de tider, som var hårdest, er nogle gange også det, man husker bedst. Og derfor skal man huske at fejre, og det skal jeg blive bedre til. Og når jeg hører det her nummer, så er det tit, når jeg letter et fly, eller lander et sted, ikke? Og så laver sådan en blæsning over, her stadig på jorden, og skal ud og gøre mine ting og sådan noget. Så lytter jeg til Big Sean. Fuck, hvor nice. Så jeg vil sige, det er sådan en, når man lytter til den her, prøv lige at lukke øjnene en gang, og så prøv lige at, du ved, tænke lidt over de sidste par år. Lad os sætte den på. Sunday Morning Jetpack. Big Sean featuring The Dream. I Decided album. Let's go. Meget dejligt nummer. Ja. Blev sådan rigtig... Jeg blev meget glad. Ja. Du ved godt, jeg har interviewet Big Sean. Ja. Og... Jeg stod en gang i kø i 2 timer ude for en train sammen med 10 teenagepiger, hvor han var inde og dyrke sex med 3 groupies, hvor jeg stod og ventede på at få lov til at få taget et billede med ham. Så jeg har været helt fanboy. Du kan tro, jeg har set dit interview et par gange. Men vil du høre noget endnu syre? Ja. Han var faktisk fucking flink først og fremmest. Så han virkelig nice interview, og jeg tror, han skrev også et eller andet på Twitter på et tidspunkt, eller andet med, at det var noget af det bedste, han har lavet. Ja. Der var sådan, what the fuck, det var Big Sean. Hvis man virkelig tænker over det, så er han faktisk en fucking dygtig rapper. Helt vildt. Især på nogle af de der good music ting, hvor han bare går ind og siger, hey, det kan godt være, at jeg laver de her rap ting, hvor jeg snakker om penge og biler og good vibes og det der, men bare lige hvis jeg har lyst, så kan jeg godt gå ind og vise. Prøv at da manden kom igennem, da de lavede good music, de lavede Click og Mercy, dengang, hvor han var den unge på de der tracks. Nej, han er gået ind. Ved du, han skulle til at giftes med Jhené Aiko, som jeg interviewede på Skype. Ja. Du ved. Det var fucking sygt, du skal tænke på. Jeg interviewede Jhené Aiko. Hun udtaler sig godt om Big Sean. Mm. Big Sean fortæller det så til i interviewet, at Jhené Aiko har udtalt sig godt om ham. Ja. De ender med at blive kærester. Så det var, de kalder mig ham der, hvad hedder sådan noget? The gatekeeper. Du ved, eller hvad hedder sådan noget? Du er en wingman, altså. Kniv, ikke? Ja, du er en wingman også, jo. Wingman business. Ja. Så Jhené Aiko og Big Sean er måske sammen. Skal du med til deres brød? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, de kan huske mig. Jeg inviterede hende faktisk ud på det der podcastmøde, og hun sagde ja, men jeg nåede aldrig til LA, fordi jeg ikke havde dansk pas. Så, sådan er det, man. Sur røv. Det er en vigtig ting derude. Det er meget vigtigt at have dansk pas. Dansk pas? Siger jeg til dig, bro. I ved det ikke, fordi I alle sammen har dansk pas, der sidder i det her lokale, ikke? Men tro mig, hvis du har dansk pas, hvis du har Montenegrins pas, bro. Du viser det i lufthavn. De ved ikke, hvad for et land det er. De er sådan, what is this? It's fake passport? Så no. Der er jo kun 600.000 indbyggere i Montenegro. Ja, det er også disse lande, altså. Ja. Prøv at høre. Hvordan er dit liv egentlig blevet påvirket af corona? Jamen, du har jo nævnt det selv. Altså, jeg er jo gået fra at være sådan i gang med et par projekter til at være i gang med rigtig mange projekter. Mm-hmm. Hvor alle andre projekterne dør bare. Ja. Så tog du den. Ja. Så mulighederne. Så synes jeg da også, jeg er blevet sådan, hvad skal man sige, jeg synes, jeg er blevet lidt yngre. Jeg synes, jeg er blevet lidt gammel før. Du ved sådan, jeg sagde lyde, når jeg rejste mig op på min sofa. Nu glæder jeg mig til at stoppe. Nu hopper jeg op. Jeg har taget lidt på. Men ellers er det godt. Altså, det har hele Danmark, har ikke? Hvad er det vigtigste været egentlig under coronatiden? Hvad har du lært? Hvad for nogle nye tanker har du gjort der? Jeg er i sådan en lidt speciel situation, fordi at min kæreste og jeg ikke har været sammen i den her coronatid. Hun er i Silkeborg, ude i en dejlig skov, hvor hendes familie bor. Hun er kronisk syg. Så lige da det sådan gik amok, så blev vi enige om, at det er sgu nok bedst, du hopper derhjemme. Fordi jeg stadig så en masse mennesker i mit arbejde. Det stoppede jeg simpelthen med det samme, men der var jo lige sådan 14 dage der, hvor man ikke vidste. Mm. Så hun tog hjem, og det var faktisk første gang, sådan, jeg mødte hende til en gymnasiefest. Det år der også, hvor jeg havde fået at vide filmskolen, at jeg aldrig blev filminstruktør. Og hun var den første, der sådan sagde til mig, du ved, det er altså ikke sejt at sådan ikke være en del af det sociale her, på gå og tro, du skal til København og lave ting for suspekt og sådan noget. Mm. Det er sejt at være i nuet.
Og det var holdt fast i de siden. Men vi har været væk fra hinanden, og sådan for første gang egentlig haft det sådan, vi ved faktisk ikke helt, hvornår vi ses igen. Så har jeg formået at pendle lidt en gang imellem og sådan noget, men jeg har jo nærmest for første gang mit liv prøvet at bo alene i København i en måned, mens jeg har lavet det her, ikke? Hvilket har været super drengerøvsagtigt. Men sådan i de stille nattetimer har det også været ensomt, så det der med sådan at lave noget til unge omkring ensomhed, har jeg totalt godt kunne genkende, og så er der også sådan en bagside af medalje af sådan at inspirere unge i hele landet, det er jo sådan resten af ugen, jeg er helt død, altså. Det kan godt være, det virker, som om jeg er produktiv, men jeg er produktiv, men jeg er ikke inspireret. Altså, jeg kunne ikke sætte mig ned og skrive en film nu. Jeg er ikke inde i det der tankemønster af sådan, at det kunne være vildt at starte det her op, den her fortælling. Jeg er meget sådan maskine lige nu. Og det er sådan en fase, hvor jeg godt kan blive lidt bange for mig selv nogle gange. Så er jeg sådan, du ved, jeg kan mærke, hvornår det der maskine bliver til noget, der begynder at gå ud over folk omkring mig. Det kender jeg alt for godt til. Nu skal jeg hjem til min kæreste i overmorgen. Og så er der lige den der dag der tilvænding, du ved, hvor man lige skal sadle lidt om, tage noget olie og fyret og sådan noget, og prøve lige sådan at blende ind i det. Og det er altid sådan noget, jeg er lidt nervøs for, fordi at hvis man har prøvet det der med, det tror jeg alle kender til, at man har været fokuseret længe i en periode, så kan man have svært ved at lukke folk ind til sig. Og man bilder sig først ind, at det er fordi, de ikke forstår, hvad det er, man har gang i. Og så finder man ud af, at det er fordi, man ikke selv forstår, hvad de har gang i. Nogle gange også, ikke? Man plejer, eller jeg tager mig selv i at blame andre folk, at de sådan, om I forstår jo ikke, jeg har lige snakket med Jørgen Leth. Hvordan kan du spørge mig, om jeg vil spille Age of Empires som en team? Du ved, du burde sende champagne med posten, homie. Så finder man ud af dagen efter, at den samme homie siger sådan, nå, men det havde da bare været chilleren lige sådan at snakke lidt om Jørgen Lettens videre spille noget Age of Empires imens. Finder man ud af, gud, det er jo mig, der ikke fatter, at intet er ændret. Men jeg, op i mit hoved, er ting ændret. Så jeg har brugt meget tid den sidste måned, synes jeg faktisk på, sådan at prøve at holde fast i tingene normalt. Og prøve at være sådan, nå, men hvad er stadig det samme? Når nu at det ikke er det samme med, hvor mange der følger dig på Instagram, eller hvor mange der glæder sig til den der ungdomsserie, som ingen gad at se før, og nu folk sådan, hvornår kommer den? Der er jo ikke sket noget i mit arbejde. Altså, mit arbejde har jo ikke ændret sig, fordi jeg har ikke fundet på noget nyt. Jeg har eksekveret. Så der er den der forskel på skabe og så at eksekvere. Lige nu eksekverer jeg, og om en måned kan jeg ikke eksekvere længere, så skal jeg til at trække stikket, tror jeg, og skabe på ny igen, ikke? Og det har jeg altid lidt nøjere over, fordi det er jeg sgu ikke så god til. Fordi jeg går for hurtigt ind i det der eksekveringsmareridt igen. Så lige pludselig har jeg tre idéer til nogle tv-serier, og så har jeg sat gang i dem. Så ender to af dem med at blive aflyst, og den tredje ender med, at to på vores hold bliver kærester, og ender med at slå op, og så kan ingen af dem være ansat længere. Du ved? Så ender man i sådan noget. Ja, forstår. Hvad giver dig egentlig energi så? Fordi du skal jo lade batterierne op. Jo, folk får energi på forskellige måder. Jamen, det er også et godt spørgsmål. Og jeg tror også, jeg har... Det er ikke noget, jeg tror. Det kan jeg sige. At min energi, altså mine batterier er generelt afladet. Og de er meget svære. De er sgu svære at få fyldt op. Altså så er det sådan noget midlertidigt noget. I virkeligheden så bruger jeg mere sådan ting til at få mig til at glemme, at jeg er afladet. Hvis man skal være sådan helt real. Så jeg fylder dem næsten kun op en gang om året, vil jeg sige. Altså når jeg er på juleferie, så fylder jeg dem virkelig op. Fordi jeg elsker det. Og så kører det hele året, og så resten af tiden er det sådan noget... Okay, lad mig lige glemme, hvor tømt jeg egentlig er for energi nu. Så nu er jeg lige sammen med nogle venner, så fylder det mig op. Altså, så fjerner det mit fokus. Eller. Så laver jeg noget med min kæreste, eller vi tager til Paris. Jeg er meget i Paris, og det er også et sted, hvor jeg kan mærke, at her bliver jeg lige distraheret for en stund. Så kommer man hjem med nogle nye idéer, men jeg er jo ikke sådan ladet op. Altså, jeg kører videre i den samme. Kører sådan en 6. gear hele tiden. Der er noget, som jeg lagde mærke til, ikke? Men det kan man ikke rigtig sige nu, fordi der har været alle de her ting, du har lavet. Men jeg følte på et tidspunkt, at der var super mange i det urbane miljø, ikke kun musik, men bare miljøet, at folk ikke rigtig gav ud af deres blueprint. Du ved. Altså, det var som om alle holdt alle de gode idéer, den måde, de gjorde det på og gør det på, de holder det inde, de vil ikke give det videre. Ja. Har du følt den følelse nogle gange? Sådan, at det er som om, at kulturen er sådan lidt, hey, jeg skal ikke fortælle, du ved, det blueprint. Og det har jeg været rigtig irriteret over. Det var faktisk derfor, jeg begyndte at lave foredrag. Ja. Fordi jeg følte sådan lidt, jo, der er ikke nogen omkring mig, der fucking fortæller de her unge mennesker sådan, hvordan man gør, altså, de ved ikke, hvor de skal, hvad de skal gøre, altså. Nej, præcis.
Har du følt det? Altså, var der også en af grunde til, at du måske sådan tænkte, okay, jeg bliver nødt til at lave noget af det her? Ja, og jeg tror også, det kom. Ja, det kunne sagtens have kommet uden corona, jo. Ja, det er da helt sikkert derfor, jeg har jo sådan uddannet mig selv i at lave film. Men det er også fordi, der ikke har været nogen, der sådan har kunne fortælle mig det. Så jeg har jo selv opsøgt det langt hen ad vejen. Men det har jeg jo virkelig forståelse for, at alle ikke tør. Altså, det er også det, sådan, det er jo derfor, at vide mest. Det er folk, der siger sådan, ja, men det er også bare imponerende, at du er bare sådan en, der skriver til folk. Og det får mig til at tænke over, det er bare ikke, du ved, det er ikke gængs, at folk gør det. Og i virkeligheden, så har jeg sådan, jeg har fundet ud af, og det er faktisk en, den kan jeg da godt dele med dig her, det er faktisk virkelig, virkelig pinligt et eller andet sted. Jeg har først nu, i en alder af 26, fundet ud af, at mennesker kan være generte. Altså, jeg har altid troet, at det der med at være generet, det var sådan noget, man var, da man var barn. Eller sådan, når man kan få røde kinder, hvis der er en eller anden, der er sød, så kan man blive sådan lidt. Men jeg har fundet ud af, at jeg har folk meget, meget tæt på mig, som grundlæggende er generte. Og jeg er alt andet end generet. Men pludselig så sad jeg en dag med min manuskriptforfatter, som fortalte mig sådan, jamen jeg er da mega generet. Hver gang jeg møder nye mennesker, så var jeg sådan, jamen jeg kaster jo altid dig ud i nye situationer. Ja, det er da også fucking pres. Det er vildt pres. Gud, det har jeg aldrig tænkt over, at jeg er sådan en, der siger sådan, I skal lige møde hinanden og bla bla bla, og snakke lige, jeg går lige på toilet, og så kommer jeg tilbage. Og hvor jeg har bare tænkt, at mennesker snakker, og så nogle gange så connecter man, og nogle gange gør man ikke. Men det der med at være generet, har også noget at gøre med ens approach. Jeg tror også, det har hjulpet mig så til at finde, du ved, ud af de der bøger selv, ikke? Hvordan fan bliver man så med at lave film. Men hvis du bare har 10% generethed, så er det jo svært at søge den der viden. Så det har helt klart gjort, at jeg har tænkt sådan, okay, hvis jeg ikke er generet, så lad mig snakke op, og så kan I jo bare lytte, og så kan I jo tage noget af det. Ikke? Og det er jo nok også derfor, der er mange, der ikke lærer fra sig. Det er vel også, fordi man ikke altid synes, man har noget at sige. Det har da også taget lang tid, for jeg forbereder mig enormt meget til sådan nogle foredrag, ikke? Fordi at jeg er bange for, at sige et eller andet åndssvagt. Så jeg starter altid med at sige, I må ikke skrive noget ned. Altså hellere se, hvad I kan huske, og så altså, prove me wrong, altså fordi det kan ikke slås op på nettet noget sted. Ja. Shit. Er der nogen... Nej, det gider jeg ikke. Det var sådan, er der nogen af dem, som du interviewede under det her, som bare slet ikke var sådan, som du troede, de var? Ej, det ved jeg fandme ikke. Du var ikke, som jeg troede, du var. Mener du det? Nej. Shit, man. Hvad lærte du om mig, eller vidste du det hele? Ved du, hvad jeg lagde mærke til, faktisk? At vi minder meget om hinanden. Jeg hørte også din, den sidste, du lavede, med dig selv kun. Ja. Så fandt jeg bare ud af, at vi snakker meget om struktur. Ja. Det her med, at hvis man er struktureret og har ting i orden, så kan man faktisk, blandet selvfølgelig med noget kreativitet og lidt af hverdagen, så kan man faktisk nå sygt mange ting. Ja, du er sindssygt, mand. Det har vi også talt om på gange, der er mig. Det der med, sådan, hvor meget man kan nå på en dag, hvis man putter lige nogle skemaer, ikke? Og en prioritet. Altså prioritetsliste, vide, hvad der er first thing. Ja, stadig. Altså, selvom jeg har været minister til at skaffe interviews, on top of interviews, hvor folk nogle gange siger, åh, sygt, du skaffer det. Altså, jeg har alligevel interviewet nogle hemmelige navne gennem tiderne. Så, er det sådan, så bliver jeg stadig imponeret over, hvor hurtigt og hvor, ligesom, du gjorde det. Altså, ja. Sådan, var det nemt at få folk med? Altså, det virker som om folk bare var, ja, let's go. Jamen, det var de også. Det var de også. Det ved jeg ikke, hvorfor. De var på, altså. Du ved, Lars Lykke tog 10 minutter at bekræfte. Jeg kan sige, hvorfor jeg var på. Ja. Jeg tror, det var meget følelsesmæssige årsager, at jeg følte, at det var en tid, hvor at mange folk sårede. Altså, der var meget sorg. Ja. Og jeg var også selv påvirket af det, og jeg tænkte, okay, nu står alt stille, og det er jo selv dem, der er altid på toppen, de var også lige pludselig nødt til at på deres livsværk, deres firma og whatever. Ja. Og så sad jeg og tænkte, okay, hvis jeg kan være med til at gøre et eller andet på en Instagram live, så lad os da gøre det. Og så var det også fordi, du ved, vi kender hinanden, du er god til interview. Og så synes jeg også bare, du ved, af helt praktisk årsag, synes jeg bare, det var nemt. Ja, klart. Altså, det var sådan... Og så er det jo bare irriterende, for så er der nogle andre, der skriver, hey, du har lige sagt nej til 3 andre interviews, hvorfor laver du det der? Nu har jeg sagt nej til det der, og så er det sådan lidt, skal man sådan lidt sidde. Jamen, det er god gammel, ikke? Altså. Du ved, ikke? Men helt klart derfor, jeg tror også derfor, at der er mange, der har sagt ja, fordi de føler sådan lidt, okay, vi er alle sammen nede, nu bliver vi nødt til ligesom at rejse os op, og vise, at vi står sammen omkring det her. Det er også det handler om, altså. Men det kan være svært nogle gange, og det kan være svært nogle gange at se. Og jeg tror sådan et projekt som det bekræfter det for folk, at vi står sammen langt hen ad vejen, ikke? Har det ikke været en fed anerkendelse? Jo, totalt, og det har faktisk været fedt sådan, altså, jeg har jo tit tænkt over sådan, jamen, hvis jeg skal tage det næste step, altså at blive, du ved,
Jeg vil gerne lave film til mange. Det er ikke nogen hemmelighed. Jeg er ikke en niche-instruktør, så jeg vil gerne lave film til, du ved, hele Danmark. Men det ville du ikke med dine gamle projekter? Nej, det ville jeg ikke med mine gamle projekter. Det er sjovt, fordi du ved... Men der var, havde jeg også luret den. Jeg vidste godt, hvad min dør var. Mm-hmm. Jeg vidste godt, min dør ind i musikvideo, det er gennem Suspekt, det vælger dokumentar med dem. Så vidste jeg godt, min musikvideo og et CV med artister, det gør, at jeg kan skabe et kendskab til et fedt hold, og når jeg har det hold, så kan jeg bede mig at skyde min kortfilm. Ja. Den kortfilm, den kan gøre, at jeg kan komme ind og lave tv-serier. Og det er det, der er sket. Men i dag, når jeg sådan breaker det ned, og jeg bliver spurgt om, hvad jeg gerne vil, så er det jo enormt smart i min branche at kunne sige sådan, jeg taler til unge, og det må godt være sådan lidt råt og sådan lidt nyskabende, og det må også godt sådan, du ved, være super autentisk, og der skal næsten ikke siges noget, og det må godt være sådan et slag lige i ansigtet. Mit er jo helt omvendt, altså. Mit, det er masser af musik. Store billeder. Det er Steven Spielberg-agtigt. Det er Wes Anderson-agtigt. Det er Spike Jones-agtigt i sit følelsesregister. Der er isbjørne med midt i det hele, hvis jeg har lyst. Det er store, fede penselstrøg. Og nu sidder jeg med et projekt lige nu, som jeg arbejder meget hårdt på, som er en spillefilm til unge, som jeg har skrevet på et år. Og da jeg blev spurgt af mit produktionsselskab, hvem vil du gerne på som konsulent? Du ved, så legnede de 10 navne op til idéer. Og alle de her navne, det var alle sammen, du ved, sådan nogle, der havde lavet seje ting. Altså virkelig seje ting, men som ikke har set af nogen. Men de er gode til at skrive. Så jeg vil gerne have Hella Joof på som konsulent. Du ved, hun er min... Altså, jeg vil være Hella Joof. Du ved, hun har seertal. Jeg vil have Ternet Ninja Hella Joof seertal i biografen. Ja, ikke 900.000 okay. mennesker ind at se. Sådan noget der. Jeg vil have den der, hvor familien samles, hvor alle er sådan, den her, den skal vi lige se. Okay. Du ved, jeg vil samle folk i juledagene, hvor de sådan, vi ser den der. Og så har vi en god oplevelse. Men hvornår skete det? Fordi jeg ser dig mere som typen, som vil lave det vildeste, men er sådan lidt, okay, folk ser, dem der ser det, ser det. Mm-hmm. Men du kommer til et punkt, hvor at, jo, bror, jeg vil gerne ud og... Men det er jo i virkeligheden, hvis jeg skal være helt ægte, eller sådan helt seriøs med dig, så er det jo det, jeg kommer fra. Mm-hmm. Det er jo, jeg er mainstream. Mm-hmm. Og så har jeg prøvet at pakke det lidt ind nogle år. Og fået det til at se sejt ud. Mm-hmm. Du ved, Pusha T var en drøm at få det vinget af. Mm. Men det er jo ikke det, jeg skal lave. Du ved, der var mange, der drømmer om, så tager man til LA. Altså, altså alle, der laver video, de vil allerhelst arbejde for Kanye. Mm. Hvad er han, 45 år gammel nu? Altså, det er jo ikke noget stil efter at komme den vej. Du ved, jeg vil hellere arbejde med de der young guns, når det giver mening, og de synes, jeg er god at lege med. Og så ellers, så sker altså folk ind i det der biografmørke der. Det giver mig energi, jo. Ja. Hvad sammen med ungdomme, ikke? Jo, præcis. Men du kan tage sådan som Spike Jones, han er min største inspiration. Altså manden, han lavede Jackass, og så lavede han jo legendariske Kanye musikvideoer. Og så lavede han Her med Joaquin Phoenix, som er fuldstændig fantastisk, og så han lavede de der vilde Apple-reklamer og sådan noget. Han er en mand, der bevæger sig i alle, du ved, og stadig har det grineren. Præcis. Så lavede han lige den der Little Pump-video. I love, hvad hedder den? Den der med Kanye, eller hvad? Med de der store dukker der og sådan noget, ikke? Så det er en mand, der har det sjovt. Den der, ja, men han har det sjovt. Så for at svare på dit spørgsmål, så betyder det meget for mig, når jeg kigger tilbage på det her, at kunne samle så mange unge mennesker, fordi det er det, jeg gerne vil. Og det er dejligt, hvis de synes, det er sejt at følge mig, og det er også fint, hvis de synes, jeg er sej. Men det fedeste er, at de synes, det er godt. Mm. Det er vigtigere. Hvordan fanden har du egentlig haft tid til at lave en serie under corona, når du også har lavet masterclasses? Det er jo maskinen. Jamen, der er jo mange, der gerne vil vide, hvordan man bliver til sådan en maskine, jo. Ja. Altså, ikke fordi det skal lyde som... Ja, for eksempel, jeg er fucking ligeglad med jantelov, men jeg ser mig også selv nogle gange som en maskine. Ja. Til gengæld har jeg fundet ud af under corona faktisk, at når alt andet står stille, så kan jeg også godt blive ramt af stille, altså af stillestående ting. Ja. Altså, jeg bliver nogle gange stillestående. Det er rigtig underligt, for det... Ved du, hvad jeg faktisk har fundet ud af under corona? At mit driver, min benzin, er meget at modbevise folk. Men når ingen laver noget, så er det svært for mig at modbevise noget, fordi at... Ja. Forstår du, hvor jeg er? Ja, 100%. Det er sygt svært for mig, så er det sådan lidt... Okay. Skal jeg bare være ham, der er fuldt på, når alle andre ikke laver noget? Det er sådan lidt... Nej. Totalt. Og så er jeg også begyndt at tænke rigtig meget over det her med, hvad vil jeg egentlig gerne? Ja. Altså sådan, hvad er det ægte, jeg egentlig gerne vil? Fordi du ved, jeg er den alder, jeg er, og nu skal jeg finde ud af, at... De timer, du har om dagen, skal du bruge på noget, der gør dig glad. Mm. Og det er nemt at sige, fordi i princippet, 80% af det, man laver, det er jo ikke sjovt. Det er jo meget sådan noget robotarbejde, og man skal nå målet, og
Og så finder man ud af sådan, okay, rejsen skal være fucking sjov. Altså, det er virkelig vigtigt, at den tid, du bruger på alt det arbejde, at du bruger det på de fedeste og sjoveste og niceste ting. Ja. For ellers så bliver du bare sådan en sur gammel mand, du ved. Helt og som klart. Også bliver en dårlig søn, en dårlig bror, en dårlig kæreste, en dårlig alt muligt, fordi du bare sidder og målrettet tunnel vision mod det her mål. Og så når du så er der, så når du, som du selv siger, at du når engang at skåle og sige tillykke til dig selv eller noget. Præcis. Altså sådan. Præcis. Og jeg tror også, der er en misforståethed omkring det der med sådan, du ved, at arbejde meget. Altså, forstår mig ret, der er sådan en. Jeg begiver mig jo i det her fag og i det her felt, og jeg er jo en del af den her branche her, folk, som minder om mig i forhold til, hvad de gerne vil. Mm. Og der er også mange, der har taget fat i mig og sagt sådan, hvis du får brug for hjælp til et eller andet, jeg vil gerne være en del af det der. Og det er jo fedt, at folk ved det. Men jeg har ikke nu, og det tør jeg godt sige, jeg har, og man kan ikke sige det, når det lyder arrogant, mand, men jeg siger det til dine lytter, fordi jeg ved, at de er passionerede omkring det. Ja, ja. Jeg har ikke mødt nogen endnu på hele min vej i mit fag, som har arbejdet lige så hårdt, som jeg har, på min alder. Mm. Og det har jeg først indset her på det sidste. Og det har helt klart også gjort, at rigtig mange af dem, som regnede med, at de var en del af mit virke, og vi skulle på en lang rejse sammen, vi skulle lave alle mulige ting sammen, de er blevet så taget fra. Altså. Mm. Og der er ikke nogen bad feelings, fordi jeg elsker at arbejde med dem og sådan noget. Men der er også mange, der selv stopper, ja. Der er også mange, der selv stopper og giver op. Og det, jeg bare kan se, det er jo, at det der med, når folk omkring mig siger sådan, vi er godt nok også travlt lige for tiden. Hvor du bare sidder og tænker, jeg ikke snakker du. Altså, hvis jeg skal break det ned for dig, hvad det vil sige at arbejde som maskine, som lige nu, hvis folk skal prøve at sætte det i relief, for folk kan sikkert genkende det selv, for når de har haft travlt, ikke? Så er det for mit vedkommende at stå op klokken 6 hver dag. Mm. Hver dag. Og så står jeg op, og så finder jeg ud af sådan, okay, hvad skal I dag gå med? Bill Gates, han lærte mig det. Han sagde, brug den første time til to på noget, du elsker. Og så står jeg gerne op, ser noget, ser musik, du lytter til et nyt album, skriver lidt. Tjekker ikke mails, tjekker ikke min telefon, min kæreste ligger og sover, spiller et spil, gør et eller andet, jeg har lyst til. Det skal være ren lystbetonet. Mm-hmm. Så går jeg en tur, handler ind ved 8-tiden, så der er noget morgenmad, du ved, til min kæreste er, så står hun op, så tager hun typisk i skole. Så fra 8 til 10, så svarer jeg alting. Der kører jeg mailbox zero, du ved, helt i bunden med alt. Du kan altid svare på ting. Mm. Og hvis du ikke kan svare, så kan du svare, jeg vender lige tilbage i morgen. Og så skriver jeg ned, jeg skal vende tilbage. Og så har jeg fra klokken 10 til klokken 15 til at lave det, som jeg lever i. Det vil sige, det jeg instruerer. Så der snakker jeg med skuespillere, der skriver manus, eller jeg planlægger en produktion. Og så holder jeg en pause på en time, som er en helt, altså helt pause. Tit ringer til min mor, eller går en tur, eller snakker med min mor, eller ses med en ven. Og så arbejder jeg frem til aftensmad. Der er lige sådan en halvanden time, så plejer der at være kommet nogle nye mails. Svar på dem. Og så ved jeg, så har jeg aftenen, og der arbejder jeg indtil midnat cirka. Og det vil altså sige, når du har spist, så er det fra klokken 8 til midnat igen. Mm. Fordi der er ro. Så der kan man lige pludselig koncentrere sig om det, som man ikke kunne finde ro til i løbet af dagen. Og sådan er det, sådan er mit liv ikke hver dag. Nej, nej. Men sådan er en periode som den her. Og de perioder sætter jeg gerne ind i min kalender, når jeg ved, sådan, at jeg har et stort projekt, som det, vi er ved at lancere lige nu, for eksempel, som er en ny serie. Ikke? Så ved jeg, så er min dag sådan der, for så finder jeg en ro, selvom det kan lyde helt mærkeligt i, at når jeg lægger mig til at sove, så ved jeg, at jeg har skemalagt i morgen, så jeg kan nå alt det, jeg skal. Det er en maskine, og du kender den. Du ved, hvordan det er op til noget stort. Ikke? Og jeg tror også, de fleste genkender, hvis man har siddet med en eksamen, eller noget, der betyder noget for en. Mm. Men forskellen er, at jeg kan køre i det gear i 8 måneder. Mm. Og uden at sige, at jeg synes, jeg er travlt. Der, hvor jeg synes, jeg er travlt, det er, når jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre. Og det er det, som du også nævner, at vi startede med at snakke om, det der med at blive demotiveret i en periode som den her, så kan jeg blive travlt. Du ved, fordi man er sådan, hvad skal jeg lave? Der er ikke nogen, der svarer, der er ikke nogen, der gør. Jeg kan ikke ringe, du ved, folk siger, de er på ferie. Der er autosvar på alle mails. Men det er rigtigt. Så bliver jeg straight og stresset, ikke? Det er rigtigt, det er sygt. Det er som om, nogle gange er man bare i et flow. Ja, man er i flow. Og så det der flow, altså, lige da corona startede, var jeg flyvende. Mm. Altså, jeg var sådan der, jo, slap nu af alle sammen og sådan noget, du ved. Jeg var sådan, jeg så bare pas muligheder i alt. Og, ja. Og så lige pludselig ramte mig bare lidt, på nogle få dage, hvor jeg var sådan lidt, det ligner fandme ikke mig at være demotiveret. Nej. Altså sådan, det er det sidste ord, jeg er. Altså, jeg er altid motiveret, klar til det hele, whatever. Ja. Og så fandt jeg bare ud af, fuck, men min benzin, der handler virkelig om, at prove people wrong, du ved. Ja, ja, klart. Og det er åbenbart noget fra barndommen, jo. Ja. Altså, mine forældre roser mig aldrig for en skid, jo. Altså, stadig ikke? De er pisse ligeglade. Stadig ikke? Altså, nej, altså, de er ikke ligeglade, men det er sådan lidt, du ved, ja, ja. De vil hellere tale om alle mulige andre ting. Du er god søn. Og det tror jeg bare sådan lidt, okay, så skal jeg blive ved med at bevise. Og ens venner er jo sådan, ja, det er nice nok, og sådan noget. Men når du virkelig laver mange ting hele tiden, ja, så får de også trip til sidst, sådan, okay. Ja. Men hvis der er en eller anden ven, som aldrig har lavet noget, som laver en stor ting, så er alle klar til at hjælpe dem. Ja. Jeg tror også bare, nogle gange så handler det om det her med, at det er en blanding af, at ja, okay, vi har set det, slap af, og en blanding af, at ligesom sådan,
they wanted to see you do good, but never better than them. Du ved, ja, sådan ja, der. Forstår du, hvad jeg mener? Sådan der, fordi at nogle gange så fucker det også med deres ego og selvværd og alt muligt, at der er nogen, der brager igennem. Ja. Og det er også derfor, jeg har det bedst med at arbejde med folk, som ikke har problemer med deres selvværd, og undskyld, det lyder så sygt, fordi at, så har jeg det sådan lidt, så ved jeg, okay, at de skal nok se de positive sider for mig af. Ja. Giver det mening? Ja, jamen, det giver totalt mening. Fordi jeg har ikke brug for det. Nogen, der har ondt i røven eller et eller andet. Altså sådan der. De kan mene alle mulige andre ting, du ved, negative ting, men de skal ikke have ondt i røven. Nej. Fordi så er det sådan lidt, jo, det fucker jeg ikke med. Og det er også sjovt, det der, du siger der. Fordi lige præcis det der med, sådan, som vi også taler om, det der med at have et hold, og det der med at arbejde sammen med folk. Mm. Apropos det der med at have sådan en Jonas Risvig-agtig Facebook-status, som jeg har fået at vide af mange, at jeg laver nogle gange, hvor det er sådan en lang quote, du ved, hvad betyder, hvordan jeg har det og sådan noget. Ikke? Ja, ja. Men så annoncerer jeg et projekt, og det gainer views, og jeg får jobs på det. Jeg lærte det første gang, da jeg arbejdede med Suspekt, hvor folk var sådan, hey, det er dig, der er sammen med de der drenge, kan du ikke lave musik, du for os? Så, du ved, der skulle ikke andet til. Men i forhold til det, du ved, så har jeg fået masser af sådan, du ved, ballade for det der med, at folk, de ikke synes, jeg krediterer dem. Alle steder, ikke? Du ved, for jeg sidder og promoverer alt, hvad jeg laver. Ja, ja, ja. Det er en del af mit fag, og der er rigtig mange, der aldrig slår ned op på deres Facebook eller deres Instagrams. Mm. Og tit har jeg fået sådan for folk sådan, nå, det kunne være meget fedt, hvis du lige nævner os andre næste gang. Og der havde jeg sådan en dag efter 3 år, hvor jeg havde pleaset folk, der startede i København, ikke? Hvor jeg sådan, prøv at høre, jeg sidder ikke og kører reklamebureau for alle andre. Mm. Jeg promoverer mit. I står krediteret legit alle steder, jeg skal på videoen. Jeg kommer altså ikke til at sidde og skrive, og tak til ham, og tak til ham. For du til videre på det næste, ja. Jamen, og til gengæld må I promovere jeres så meget, jo. Så meget vil, men der er, bro, det er sygt, det er sygt. Men I laver ikke noget, jo. Men ved du, hvad der er sygt, sorry to say, men det er så sygt, ikke? Du sagde også, at nu har du lavet det her, der er sejt, så der er mange, der skriver, hey, skal jeg hjælpe dig? Ja. Og så er du sådan lidt, jeg har stået i den der situation, hvor jeg sådan, ja, okay, så kom. Ja. Lad mig lære dig alt det, jeg kan, og fyr den af, og brug min netværk, brug alt. Ja, ja. Og så folk sådan lidt, De bruger det ikke. Nej, præcis. Og så sidder du og tænker sådan lidt, var det ikke det, du ville? Præcis. Jamen, sorry. Ja, ja, du kommer fra det. Nej, du kommer bare fra, men det var bare sådan, jeg fik bare sådan en åbenbaring omkring det der det med, sådan, hvis du spørger om hjælp, så kommer hjælp og giver liv. Altså, ja, ja, sådan, lad være med at bare gøre det, fordi du gerne vil være en del af et eller andet sejt, eller en kendt eller et eller andet. Og det er sådan sygt. Man bliver nødt til at søge nogle gange kigge igennem, hvem er der for the gram, og hvem er der egentlig for at give liv, og for ligesom at... Præcis, du ved, jeg har folk omkring vores inderkreds, som har været sådan, du ved, vi var til en premiere på min film, hvor jeg bad en i vores inderkreds om at tage et billede af mig og min kæreste foran premieren. Mm. Og så var hun straight up sådan, gider du lige tagge mig næste gang på billedet, fordi jeg tog det? Mm. For det var min telefon, det var et iPhone-billede. Mm. Og så var jeg bare sådan, så kan vi bare ikke arbejde sammen igen. Mm. Hvis vi er derude, jeg beder dig om at tage et billede, du tager et billede. Ja, ja, ja. Og det, der finder man ud af, hvor mange mennesker, der går op, også især i de her kunstneriske fag eller kreative fag, fordi at der er opmærksomhed på det. Ikke? Og du startede selv med at nævne, hvordan var det som opmærksomheden? Og så vil jeg bare sige, ligesom dig selv, man lærer jo, at man øver rundt i det, hvis man har prøvet det modsatte også. Ja. Og derfor så rører det mig sgu ikke så meget nu, fordi jeg synes, den er forpligtet. Det er det. Kan du fortælle lidt om den serie, du, der kom ud her? Ja. Den er jo ude. Nå ja. Der afslutter vi den hemmelighed, vi ikke optager live. Det. Jeg har kun været til live, jeg ved jo ikke, hvordan det er, det der. Ej, prøv at høre, jeg har lavet en serie til unge mennesker på 13-16 år, som bliver en moderne form for Matador. Ligesom vi kigger tilbage på Matador i Danmark, når man skal sige, hvordan det var lige under krigstiden, så bliver det her, den som unge, de viser deres børn, at de skal sige sådan, der var det, der mor og far var under coronatiden. Så det, jeg gør, det er, at jeg har samlet et hold af nogle fede spillere, og så har jeg castet 3 unge spillere, som aldrig har lavet noget før, men som er vildt dygtige. Og så lærer jeg unge fra hele landet skrive den. Så vi aner ikke, hvad der sker. Jeg har bare booket tirsdagen i mit holdskalender det næste halvår. Og så har jeg sagt, jeg ved ikke, hvor mange afsnit vi laver. Nu laver vi 2 om ugen og udgiver 2 ugen efter. Og så er det de unge, der skriver til mig og siger, hvad der skal ske. Og så er det vi dramatiserer og laver til fiktion, og det hedder Centrum. Og det kører bare på min... Det kører ind på min Facebook. Nej, undskyld, det kører ind på min YouTube og min Instagram. That's it. I virkeligheden så er det jo også sådan lidt, som du siger, det med modbevis. Ja. Du ved, alle mine produktioner er blevet sat på pause. Mm. Det her er en måde at vise sådan, nå ja, vi kan da godt lave en tv-serie. Ja, præcis. Hvorfor stopper vi? Jeg er fan af det. Tror du, man kan lære drive? Eller er det noget, man har? Jeg tror godt, du kan møde nogen, der kan lære dig det. Hvis du møder en, du ved, den der i flokken, som kan give dig den der inspiration, ikke? Det bliver jeg nødt til at tro på.
fordi man har set så mange, du ved, der er blevet hævet op fra bunden, ikke? Altså en kammerat, hvor det er gået galt det hele. Og hvor man har brug for en hjælpende hånd nogle gange. Så det tror jeg godt, man kan. Og jeg tror bare for de fleste, så skal man se, det lyder helt religiøst, men man skal se lyset. Så hvis du er et sted i dit liv, hvor du kan se sådan, jeg bliver nødt til at ske noget nu, så kan det komme. Men jeg tror, helt modsigende for mig selv, for min egen historie, så tror jeg, der skal ske noget i dit liv, hvis du ikke er født med det, som gør, at det bliver skabt. Jeg fik det af at blive afvist, og det er jo ikke alle, der gør det. Nej. Man kan også få det, hvis man finder ud af, at man er dygtig. Hvis du er Pernille Blume-agtig dygtig til at svømme som 6-årig, så er det klart, det giver mening for dig at fortsætte med det drive. Men hvis nu du havde været en dårlig svømmer, så skal du fandme være god for at finde drive til at nå til OL, ikke? Hvis du altid. Hvis du bare straight up dårlig. Jonas, det har været nogle gange som at sidde og tale til sig selv, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja. Fordi jeg deler bare mange af de samme holdninger og livssyn, og især i forhold til arbejde, som dig. Så nogle gange ved jeg jo bare, hvad du skal til at sige, fordi jeg vil sige det samme. Så her på falderæbet vil jeg bare spørge dig om, har du nogensinde stillet dig selv det spørgsmål, der sådan, hvorfor gør du det her? Hvad gør du det for? Altså, jeg tror stadigvæk, at jeg gør det for at bekræfte ham der, 15-årige Jonas, i at det var okay, han gik og var ked af det. Fordi at lige om lidt, så bliver han glad. Og så laver jeg det for dem, der har haft det på samme måde. Dybt. Du ved det. Jamen, det er det her, præcis sådan et der moment, som den her podcast gør så godt, synes jeg. Og det er det, jeg får rigtig mange beskeder, lange beskeder fra folk på Instagram, og mails også fra folk, som siger, bror, hør, efter jeg har hørt det her og det her, så er det sådan, jeg er bare klar til det. Og jeg vil takke dig rigtig meget for at åbne op og fortælle alle de her forskellige ting. Og så vil jeg bare ønske dig held og lykke med alle de her forskellige ting, og så taler sig, så skal vi lige arbejde sammen igen snart og lave noget, hvor vi slår hovederne sammen og virkelig... Prøv at høre, bro, jeg har tænkt på det der med sådan, du ved, man tager på fodboldskoler i efterårsferien, ikke? Hvorfor er der ikke noget for folk, der vil lave sådan noget, som du og jeg laver? Altså, hvad tænker du på? Hvorfor kan man ikke tage på sådan en, du ved, en ferieskole, altså, ved, man kan en, lære ting? Sådan en... så i stedet for at man lærer at spille fodbold, så lærer man at make it in life. Ja, sådan en der. Drugs og Jonas Risvis, hvad hedder sådan noget, camp? Ja, lige præcis. Du skal lave en camp for unge, mand. Camp for unge. Men det skal jo hele Danmark. Aalborg, Odense, Aarhus, København. Wow, det skal vi lave. Så kan man melde sig på hold, skal vi visualisere det flot, det skal du gøre. Men så er der både for musikere, og der er også for folk, der vil være iværksættere. Prøv at den er dyb. Ja. Det er dem, vi skal lave. Afsnit 10, første sæson, Jonas Risvig. Legenden, Corona Legend. Tak for at lukke det. Ja, hvad skal jeg sige? Husk at subscribe, forstår du? Og så husk at dele, og husk alt det der pis der, fordi at, hvis I ikke gør det, så lige pludselig så er der ikke nogen rejsen, og så skal I sidde og høre de der tør podcast og sådan noget derude. Så ja, gå ind og lave en rating, hvis du har lyst. Og så til her til allersidst skal vi jo spille et nummer. Min redaktør, han hader mig, jeg spiller for meget musik, så derfor bliver jeg nødt til at cut it. Så lige nu bliver det enten et dansk nummer eller et amerikansk nummer. Og jeg vælger, at det bliver det amerikanske nummer, fordi at det er underligt. Det er Schoolboy Q og Ab Soul fra Setbacks-albumet. Det er en tid, en musikalsk tid. Jeg tror, det er 2011 eller sådan noget, hvor at, jeg også starter min hjemmeside op 2010-11 stykker. Så alt med Scuba Q og Ab Soul og Kendrick Lamar, J-Rock og TDE og hele New, eller ikke New York, hvad hedder det, hele LA. Dit Kendrick-interview, var det i 12? Jeg lavede to Kendricks. Det første? Ja, begge to var dårlige. Det er faktisk nogle af de dårligste interviews, jeg har lavet, det med Kendrick. Jamen, han er ikke så åben. Han er en lukket han var så bange. Ved du, hvad problemet var? Han var så bange, fordi jeg vidste så meget om ham. Han blev sådan der, han lukkede ind. Du tænker på mine gamle interviews, ikke? Der researchede 4 dage for at lave et interview. Det var legendarisk. Du var jo den nabre. Du var nabre i Danmark, jo. Bro, jeg lavede ikke andet end at sidde 4 dage og research. Ej. Det var sådan, wow. Man havde også en anden tid dengang, man var 21 år. Det er sindssygt, mand.
Lad os spille den. Den hedder Druggy with Hose, og den er bare fucking underlig. Jeg tror, ja, jeg skulle til at sige noget, man ikke må på podcast, men bare hør den. Den er fucking skør. Og let's go. Jonas, tak for i dag. Druggy with Hose. Come on.